skal lige starte med at præsentere dagens sponsor. Vi har stadig Trendhem på episoderne, og der kan I få 15% med vores kode, der køres 15. Så det er en stor accessory shop med ringe og ure og armbånd og helt lortet. Så gå ind og stak op på det, så støtter I podcasten her med en lille mønt, og ja, det bliver vi glad for. Det sætter vi pris på. Tjek det ud. Jeg har lidt med halsen, så hvis min stemme knækker i dag, så... Har du noget med? Så grin højt ud, som du vil i forvejen. Ja, ja. Og har bare mere materiale, ikke? Altså. Velkommen til en ny episode af Der Køres. Vi er endnu en gang samlet holdet i MNP Training Club. I dag hører du på Daniel Risgaard, Peter Benson, Niklas Vestergaard, og mit navn, det er Morten NP. Og velkommen til endnu en overdådig episode. Eller det ved vi ikke nu, for vi har ikke skudt den endnu, men vi går ud fra, at det bliver overdådig. Jeg håber. Ja. Alt vel? Vi holder sommerpause på kanalen, har vi ikke det? Jo, ufrivillig. Ufrivillig, ja. Jeg ved ikke med jer, men der er flere, både på TikTok og Instagram, der har skrevet til mig og til Der Køres, hvor blev I af i fredags? Der sidder jo altså nogen derude, der og har skrevet en, i kalenderen. Der er flere, der har skrevet til mig. Der er flere. Ja. Jeg har også fået et par enkelte. Nu bliver jeg nødt til at bare sige det. Jeg kaster den lige op. Sådan. Jeg har ikke fået nogen. Om ikke andet. Jeg ved det ikke helt, men jeg også får den. Altså, ja. Når der folk skriver til mig sådan, hvad, altså, er du... Er I stoppet, eller hvad sker der? Men det er simpelthen bare fordi, at kalenderen for hver mand har været fuldstændig balstyrisk, og det har været svært at finde en dag. Så derfor er vi tilbage nu. En lidt ufrivillig pause, men der er lagt skydedag ind resten af året, så bare rolig. Vi skal nok udkomme. Vi er der nu. Ja. Fedt, man. Og hvorfor er det, vi har haft så travlt? Sidst var det jo et bodybuilding show, der skulle stables på benene. Hvornår skød vi sidst? Jamen, det var før det. April. Dang. April. Skød vi april sidste gang? Det er 3 måneder. 29. april. Det er 3 måneder, som tog på dagen. Shit. Daniel, du er kommet tilbage til overfladen. Altså, skal vi ikke lige have en recap på, hvad der er sket de sidste 3 måneder i dit liv? Jo, altså... Så det her, det bliver en episode om Daniel, vil jeg bare lige sige. Ej, jeg skal nok give plads. Jamen, der er meget at fortælle. Jeg tror, at det har været Open Danish Championships for det første. Det er fandme, det gik godt. Godt show i år. Der var dobbelt op på... Igen i år, vil jeg sige. Igen i år. Thank you, man. Thank you. Dobbelt op på deltagere. Det var nice. Der var... jeg synes generelt set, altså det var et bedre show i år, sådan hvis jeg selv skal, uden at være super, super, super subjektiv, så jeg havde gjort mere ud af det i år, hvilket så betyder, at selvom jeg potentielt kunne have lavet et fint økonomisk overskud, så valgte jeg faktisk at ikke gøre det. Jeg valgte faktisk at gøre det dyrere, gøre det bedre, og det tror jeg faktisk måske er det rigtige valg, fordi at efter... Open Danish Championships, så har jeg faktisk fået lov til at afholde EM næste år. Hvilket betyder, at vi får måske op omkring 500 atleter til Danmark næste år i oktober. Vi havde møde i, vi var til verdensmesterskabet 14 dage efter DFNA, og så er der noget, der hedder Leaders Meeting dagen før det hele starter. Og det er så mig, altså alle de her big dogs, som har masser af erfaring og har været i branchen i 100 år. Og så snakker vi. Jeg ser det for mig, at du kommer ind. Det er jo i Manchester. Ja. Er det ikke det? I har det her leaders meeting. Jeg forestiller mig, at du kommer ind i sådan en mørk et mørk lokale med Chesterfield sofaer. Altså du kan næsten ikke se det mørke træmøbler for bare røgen af cigar. Og de siger, come and sit down, Daniel. Sit down on my lap, Daniel. Sit down on my lap. Ja, lad os sige, det er jo nogenlunde sådan noget. Det er nogenlunde, der skete. Det var sikkert sådan, det foregik. Ja, det var til te. Det var til te og biscuits. Tea and biscuits. Sådan gør man åbenbart i England. Og så vi får åbnet, og Danny Karkos med alle hans guldringe sidder og snakker osv. Og så sker der det, at så rejser lige Kemp sig op, som afholder VM. Og så siger han, before we get started, I'd like to make a proposal. Og så kigger han rundt på alle, og så siger han, I think the Europeans should be in Denmark next year. Og jeg aner ikke noget om det her. jeg kigger sådan på, lige, og sådan, jeg har hørt noget om, at det kunne ske på et tidspunkt, men jeg har ikke hørt på noget tidspunkt, om det skulle 24, 25 eller whatever det er. Han har bare kastet en bold op tidligere for et år siden. Og det der er sådan lidt akavet ved det, det er, at det skulle være i Azerbaijan,
Og han sidder lige skråt over for lige. Og det er aftalt, det her. Og så kigger jeg på ham der fra Azerbaijan, som by the way ikke snakker engelsk, så han har en tolk med. Så der er også sådan lidt langsomt. Der er delay på. så vil jeg glæde mig til, hvad han siger. Og så siger han en masse, og så tolken han siger så, well, for some reason, the people don't want to come to our country. So I think it would be good to have it in Denmark as well. Så jeg var sådan, og så lige før mødet, der havde jeg lige bondet med en fra Ireland. En fra Irland, som også er en affiliate. Og så siger Danny Karkas, yes, and we know that Ireland has been wanting it for like the past 5 years, but I think next year you can get it, because I think also Denmark should have it. Okay. Og så det er sådan, så alle, ja, han sidder lige ved siden af mig. Sorry, dude. Vi er lige bondet for sygt. Altså, så Danny Karkas, så siger sådan, so what do you say, Daniel? Og så alle de vender sig bare om og kigger på mig. Og så er sådan, I'll make it work. Så jeg har valgt at tage den. Så gik der, by the way, 5 minutter, og så siger Danny Karkas, what date are you gonna have the Europeans on? Ja, men det var hurtigt derovre. Ja, Mark Oaks var sådan, he just got the news. Det var meget sjovt, men det var virkelig en fed oplevelse. Hvad fedt, hvis stressen bare rammer os. Jeg skal sige, ja, den 26. i oktober. Og alle skruer ned, og det er bare fast. Og jeg ved bare, du... Og det er en tirsdag eller sådan. Du sidder sådan og tænker, hvornår skal jeg ringe til Rigshospitalet, hvis jeg har fået en ny diskus? Præcis. Ja, jeg fik by the way en diskusprolaps under det her forløb. I C7 med rådtryk. Ja. C7 med rådtryk. Det er det, Christian Simonsen har kaldt det. Det er fordi, det jeg tror, der er sket, det er faktisk, at jeg valgte at holde fri. Er det fordi, at altså, C, det er oppe? Ja, det er cervical. Cervical, ja. Og det og med, hvad sagde du? 7, så tæller du. Nej, men og hvad med bundtryk? Nej, rådtryk. Bundtryk. med turbo. Det er jo fordi, hvis det er oppe omkring nakke, og det er med rådtryk. Hvad er der så sket der? Så er det det kan man jo ja, det kan man tænke sig til. Nå, hvorfor har jeg fået EM? Ja. Og rådtryk. lige kæmp. En god mand. Nå, det var sådan en EM kom på tale. Jeg har bare fået rådtryk. Du har fået rådtryk lige kæmp. Det synes jeg faktisk. Ja, det var også te og biscuit og cigar og gulang. Hvor var jeg? Hvad var jeg ved at sige? Nå ja, og det fik jeg faktisk, fordi jeg holdt fri. Det er i hvert fald teorien, så ved jeg holdt fri 14 dage op til DFNA. Og det har gjort, at jeg havde været meget med stillesiddende og bare siddet med en computer sådan her 14 dage. Så det var faktisk, jeg prøvede at holde fri for at give mig selv en pause. Det gjorde faktisk, at jeg var meget mere inaktiv fysisk. Så det er måske derfor, det er kommet, at bare stillesiddende i 14 dage for en computer. Du var faktisk for første gang i dit liv sådan rigtig smart og tænker, nu prøver jeg lige at lade stressen komme ned. Okay, og da du gjorde det, så fik du et stressbrud i nakken. Og man ved bare, fra nu af, der kommer du aldrig til at skrue ned. Du kommer kun til at skrue op. Jeg kommer til at skrue op for arbejde. Sådan min krop kan ikke holde til at få fri. Ja, men så det genoptræner vi lige nu, så den højre arm, den virker ikke rigtig. Men ja. Må lige forklare, hvad du, den er poret, som du siger. Vil du beskrive, hvad det lige hvad det? Det er også fordi, vi har en fellow porer herovre. Ja. Der er jo to porer blandt os nu. Er det sket egentlig? Har vi haft den i, der køres, hvad der er sket med dig? Nej, det kommer også. Ah, spændende. Ja. Altså kort fortalt, så det der sker, det er, at rådtrykket betyder basically bare, at der er, nu skal jeg ikke sende en fys derude og retter på mig, men der er ligesom nogle stikkontakter, der går til triceps og til lat, og de er ligesom kappet. Så min lat er halveret i styrke. Triceps var sådan 70% nedgang. Jeg testede det med en arms pushdown og brystpres og sådan noget. Nu er jeg sådan op på omkring 50% på triceps. Så langt så godt. Men det føles underligt, at man bare kan mærke, at man kan ikke trykke en skid. Så jeg prøvede at ligge med en 20 kilo håndvægt, og jeg kørte 60'er i går på venstre arm. Ja. Og det er sådan, nu er jeg kommet på sådan noget 22 på højre. Ja. Ligger du med dem på samme tid? Nej, det gør jeg ikke. Det kan fandme være sjovt. Det kan være fedt. Altså, bare sådan en håndvægt, en 20 i den ene arm, og så en 70'er i den anden. Yep! Det er mærkeligt. Og du ser ingen forskel i teknik eller noget. Den er lige så tung derovre, ikke? Og det er den. Det er den virkelig. Ja. Fuck, hvor mærkeligt. Men er der slukket for nerven på grund af rådtrykket, eller er den simpelthen kappet? Altså det, jeg tror, det er bare slukket for nerven. Så den skal, okay. Der er noget hævelse, som skal gå væk. Ja, i området. Og så er der egentlig, ja. Der er en sikring, okay. Der er gået. Ja. Fordi nu er jeg ikke inde i nerve, og der er igen der nogen, der må rette. Det tænker jeg, det er umiddelbart positivt, at det, ja, går det, så det bare det. Fordi ja, det er kappet over det eller andet. Ja. Men det virker ikke til, det der problem, men jeg kan også mærke bedring. Ja, det er reversibelt. Ja. Ja. Men jeg er så langt så godt. Hvad siger Lee til sit forsvar? Lee, han siger bare, it was fucking great, Daniel. Kroft. Nej, hvad så? Så var vi til VM.
Ja. Danmark vandt jo fandme... Hvor du har været i København i Danmark. Altså. Ja, ja, ja. Vi Danmark tog til VM, og vi endte med at vinde 10 guldmedaljer. Altså, det er fuldstændig sindssygt. Ja, ja. Så vi tog jo alle, som vinder til DF'erne, de kvalificerer automatisk til VM. Amatør-VM, vil du mærke. Det, der så sker, det er, at vi tager så afsted en hel trup og har en fucking fed tur. Ender med at trække 10 guldmedaljer. Og nogle af de guldmedaljer, der var det i klasser, hvor folk også fik pro-card. En ting er at vinde en guldmedalje i amatørklassen, men det der skete både for Michael, for Anne-Sophie og for Michelle, det var, at de stod i amatørklassen, vinder den, går videre en overall, vinder den, får pro-card, og får så at vide, at de kan stille i pro-klassen senere på dagen, og jeg betaler bare for pro-cardsene, sådan så jeg siger, I kan bare stille op, do your thing. De stiller op og vinder også pro-klassen. Og de amatører er for alle sammen. Altså 10 minutter siden, alle tre. Det er sindssygt. Alle tre, ja, og det der er sindssygt, det er jo, der er folk, som har preppet, som har været pro et stykke tid nu, som har preppet comedy show. Dem her, de kommer ind fra DFNA og vinder så tilfældigvis amatørklassen, og så er sådan, okay, nu prøver vi lige pro-klassen, lad os lige se, hvad det kan, og så fucking vinder. Ja. Det er også, for 10 år siden har man næsten aldrig hørt om det der, når du blev pro, så tog det næsten 5 år at komme op og vinde ja. Pro-klasserne, kan jeg huske, for de gamle Free MJ-drenge og sådan noget. Altså ja. Når du blev pro, så var der... ekstra niveau på pro-rækkerne også, altså for man virkelig var god. Det er sindssygt imponerende. Ja, men der er også proffer derude, som kan give danskerne kamp til stregen, men det var bare til det her VM, som by the way var rigtig, rigtig godt VM, der var danskerne bare superior. Og så endte vi med at vinde Most Winning Nation, så vi var faktisk det land, som vandt allerflest. Det besøgende land, der vandt allerflest guldmedaljer, så det var fucking nice. Altså, I skulle have ekstra kufferter med hjem, bare for at bære alt det guld og metal og ting og sager. I må have bimlet og bamlet igennem security-checken derinde. I kid you not. Backstage, der hvor vi lå alle os danskere, der var sådan 20 pokaler. Altså, det var helt sindssygt, ikke? Ja, det var virkelig mange. For der var også rigtig mange danskere, som klarede sig fucking godt. Der fik anden plads og tredje plads. Mm. Sådan, altså, der var ikke rigtig nogen, der sådan blev nummer chok. Det var fandme fedt. Ja. Det er flot. Sæt mig godt gået. Ja, det var nice. Ja, så kom jeg hjem, og så... fik at vide, at dagen efter skulle være Godmorgen Danmark, så gjorde vi det. Og det var faktisk sådan, det var en fed milepæl, fordi jeg sådan, det er noget, jeg sådan har kæmpet for de sidste altså 10 år, det her naturlig bodybuilding. Og det med, at man lige kan få lov til at bare lige komme på landkortet, og meget kort tid får man jo. Men vi fik faktisk ret lang tid, det var ret fedt. Men jeg tror, det var alligevel indslag på 10 minutter. Men det der med at få lov til sådan bare lige at, det er bare sådan en milepæl, det der med, okay... En ting er, at i miljøet ved folk godt, hvad jeg laver, og kender til naturlig bodybuilding osv., men det der med, at man bare lige kan nå en my af her fra Danmark, og sådan få den der anerkendelse. Men lige så meget for atleternes skyld, altså de havde klaret sig fucking godt, så det der med, at man som atlet kan se, wow, de her atleter, der i naturlig bodybuilding har klaret sig godt, de får nu anerkendelse i Godmorgen Danmark. Så det bliver også mere prestigefyldt at være i naturlig bodybuilding, fordi det også får mediernes opmærksomhed, at det ikke bare sådan... en lille gruppe, hvor vi sådan sidder og klapper hinanden på ryggen, men der er rent faktisk også noget andre, som er imponerende. Så det var sådan, fuck man, det var fedt. Ja, det var rigtig, rigtig fedt. Jeg synes, det der også, der gør det fedt, det er, at det, fordi bodybuilding har måske sådan lidt et grimt rygte, fordi at det er jo ligesom, folk ved jo godt, at der nok er nogle steroider involveret normalt. Det er sådan lidt sådan, man forbinder med bodybuilding. Ja. Og så kunne vise det her perspektiv med bodybuilding og hvad det kan, det synes jeg, det er godt. Det er tiltrængt. Det synes jeg godt. Ja. Jeg så også lige, Michael, han har lige postet, at han var kommet i Horsens, eller hvor fanden han var fra. Ja, Sofie også ved det avisen, og Michelle. Ja, så det, en ting er Godmorgen Danmark, men det spreder sig også i det lokale avis, ikke? Ja, det gør det virkelig. Mega sejt. Ja. Kæmpe skud til de danske atleter. Ja, så lige en sidste ting, jeg ved ikke, om vi med. Du har også preppet Christoffer til hans seneste film, ikke? Jo. Lige for at få den med også, ikke? Jo, ja. Gud, jo, selvfølgelig. Ja, han var med i, hvad hedder det, A Beautiful Life. Han var skød en film. Ja. Som også lige blevet også lige kommet ud. Og der skulle han være jacked, ikke? Jo. Ja. Han skulle være i god form og det hele. Jeg synes det endte med at blive ret godt. Ja. Han var sgu nice. Også det er faktisk, selvom kritikerne har været sådan lidt skeptiske i forhold til filmen, fordi det er sådan lidt en A Star Is Born kopi-agtig, ikke? Men det er ikke det handlede om, det ved jeg for dem. Det handlede om at lave sådan en feel good film, og det er Christoffers første hovedrolle og sådan den toppede stadigvæk og var nummer 1 på Netflix i lang tid. Og har nu, det er sindssygt fedt at være vidne til det her. Jeg kan mærke, at han har travlt nogle stoffer. Han laver den her film, og lige pludselig så tigger der bare jobs ind i USA. Fordi folk i hele verden ser den her Netflix-film. Men de ser ikke kun ham som skuespiller, de hører hans musik, for han har lavet musik til den. Og nu skal han spille i New York, han skal spille i LA, nu er han i Spanien, han er på tur. Altså han saver lige nu. Han er konstant på jobs lige nu, ikke?
Det er fucking fedt. Altså, det er sådan, det er nice at se, hvordan han er stor herhjemme, men fordi han altid har sunget på engelsk. Det er sådan, at man som dansker, hvis man for eksempel Minds of 99, Tobias Rahim, de her kunstnere, Kim Larsen, som synger på dansk, der kan du pikke på meget kort tid herhjemme, ja, og blive kæmpe stor herhjemme. Men det er rigtig svært at skalere det til udlandet, hvor Christoffer har altid sunget på engelsk. Men det har så også gjort, at han har haft en cap. Altså det er sådan, du kan ikke på samme måde vokse lige så hurtigt. Tobias Rahim, hvor lang tid har han været her i forhold til Christoffer? Men det står den helt af nu, ikke? Mm. Men han har så muligheden for, hvis han kan komme til udlandet. Okay, der kan han jo spille sin musik lige siden day one, fordi alting har været på engelsk. Ja. Så det er det potentiale, han sådan, nu skal han ud til udlandet. Det er fedt. Det er virkelig, virkelig nice at være vidne til det også. Altså, og sådan, han er sgu en hard worker. Ja. Ja. Nice. Det er sgu meget sejt. Ellers ikke andet? Det var gode to måneder over hos dig, der. Ja. Det var der er mere, men det kan godt, det vil jeg ikke sige. Det er vildt. Jo, det vil jeg da gerne. Ja da. DM styrkeløft gik fucking godt. Danmarks rekorder og guldmedaljer. Så vi skal også lige highlight styrkeløfterne, ja. Ja, der lige var DM styrkeløft. Det var også et fedt arrangement. Det var nice. Var det ikke det? Jo, det var en DM ugen i Aalborg. Men det var en ting er, at bodybuilding var i Godmorgen Danmark, men nu er styrkeløft også på DR. Ja. Det var på DR med altså, Faltoft og... Ja, det var fucking nice. Det var og Mads Steffensen. Var det Mads Steffensen? Ja, det ved jeg. Hvem var den anden? Nej, det var en styrkeløfter. En tidlig styrkeløfter. Var det det? Ja, det var det. Som sad og gav ham nogle insights og sådan omkring, hvordan der hang sammen og sådan noget. Ah, okay. Ja. Jo, fucking nice. Mads Steffensen sidder bare og kører problemløsninger imellem. Sådan det er sgu ikke. Vi har Preben her, som... ja. Men det var sindssygt vel. Det var nice. Men det er jo altså en sport, der... Den har faktisk aldrig været så meget fremme i fjernsynet. Altså heller ikke tidligere, da der var mere fitness og ting og sager i fjernsynet, også i Danmark. Så det er også fedt at se, at der begynder at ske lidt der. Altså det er kæmpestort for styrkeløft, at, og de havde en del coverage. Det sjove er med dansk styrkeløft, at det er jo meget frivilligt arbejde. Så man forstår jo godt, når det er sådan, det har svært ved at vækste, fordi det handler bare om, at nogen skal tage en tørn. Mm. Det vil jeg 100% anerkende. De gør et rigtig godt stykke arbejde inden for de rammer, at der er rigtig meget frivilligt arbejde. Altså det er sådan noget foreningsliv, der gør, at man... Og så er det folk, der skal tage tid af deres fritid til at vækste det her. Ja. Men at de nu kommer til det punkt, at det er TV og så videre, det er jo en stor milepæl. Så det er nice, det er godt for sporten. Virkelig fedt. Ja. Men altså sporten er jo også eksploderet de sidste 10 år. Mm. Så det skulle også være mærkeligt, at det ikke begyndte at få noget mere omtale. Ja. Altså powerlifting har aldrig været så stort i Danmark. Bodybuilding har aldrig været så stort i Danmark. Inden for naturlige træning. Og testet træning show. Træning er blevet kæmpe stort. Ja, men jeg lige vil så sidde og kigge på dig, så lige så kigger jeg i øjenkrogen, så ser jeg, og så lige bag ved ham, der er sådan en linse. Så står jeg stakkel og skyder ind i spejlet. Oh, shit. Jeg fandt dig lige pludselig. Ja. Ja, vi har en fotograf her bagved, der han sniger sig rundt for at tage det gode skud. Ja, Ninja Sangin. Nej, det er fedt. Dansk træning er virkelig på sit højeste lige nu. Det er virkelig fedt. Ja. Jeg tror, det er en kombination af mange ting. Jeg tror også, det er en kombination af folk, som... Altså, this fucking guy. Altså, det er bare save og guldkorn ud til folk. Ja. Altså det er sådan, så det er sådan, det gør vi alle jo, ikke? Men det her med at det er blevet hipt at gå op i træning og gøre det ordentligt, og man vil gerne undersøge ting, og man vil gerne, altså det er virkelig en fed tid lige nu på træningsfronten. Og så er det jo som alt muligt andet, og så har det sin storhedstid, og så daler det sikkert igen og så, men lige nu der er det sådan, der er alt mulighed for, hvis du starter med at træne lige nu, du kan finde information overalt, og du kan gå til sportsgrene, om det er naturlig bodybuilding eller om det er styrkeløft. Og det er anerkendte sportsgren lige nu, og det er rent faktisk noget, folk ved, hvad er. Mm. Altså, så det er sådan var det ikke for 3 år siden. Der er en kæmpe, kæmpe bølge i gang lige nu, som vi skal ride på alle sammen. Det er fedt. Ja. Sindssygt. Det havde du atleter til med, og hvordan klarede de sig? Ja, de klarede sig godt. Det havde jeg. Christina, først og fremmest, hun skudde ud, Christina. Fucking sej. Fucking vanvittig opkøring. Alt gik smooth. Og gik ind og satte et nyt Danmarksrekord dødløft på 205,5 kilo. 205,5? Dødløft, ja. Det er altså ret imponerende, kvindelig klient. Bænkede 100, men, og har bænket 106 til træningen. Så gik vi så efter en Danmarksrekord der også. Vi gik efter 107. Ja. Gik ikke, det er så hvad det var. Og squattede 160, så det vil sige, at hun satte sådan noget 25 kilo total PR. Ja, altså det var insane. Fra forrige stævne, som bare i foråret. Altså det er sådan, hun er virkelig blevet stærk. Ja, målet med Christina lige nu, hun har rigtig stor potentiale. Vi skal i minus 84 kilo klassen, og hvis vi gør det, så har hun udlandskrav, så har hun EM-krav. Hvad er hun kommer til Europamesterskabet. Hun er det, der hedder plus 84. Okay. Så hun skal bare ned i minus 84, og så
hvis hun så kan holde tallene tilstrækkeligt. Ah, okay. Det er fordi, ja, så kommer hun, så hun faktisk, så kan hun kæmpe mod de bedste i verden. Ja, fordi problemet lige nu i Danmark, det er, at Christina har ikke nogen kæmpe imod. Nå, okay. Sådan, hun altså, uden det skal lyde højrøvet, hun tør virkelig røv i den klasse lige nu. Mm. Men ja, det er ikke sådan, der ikke er andre i klassen. Hun er bare så meget... Hun er bare rigtig, rigtig god. Ja. Ja. Og så er det sådan... Og for eksempel til DM... Fordi der er jo faktisk ret mange af der ikke det. men til DM, der var hun den eneste i klassen. Og det er bare sådan... Så vi gik ind til den og var sådan, okay, det er ligegyldigt, hvem der er der. Det handler bare om, du skal ind og præstere dit bedste. Fordi hvis du får guldmedalje ligegyldigt hvad, så går du derfra og har fortjent guldmedaljen, eller går du derfra og bare får den hængt om halsen. Så det var det handlede om. Og hun gik derfra og havde fortjent den, virkelig. Sådan. Ja, så det var nice. Og så havde jeg Karoline Skov, som faktisk havde et rigtig godt stævne på trods af hendes opkøring, som havde været sådan et, der havde været noget med lænden og med anklen. Christine Forsberg, som laver Danmarks rekord i bænkpres, gik rigtig fint. Sofie Bengtsson, som lavede all-time PR i total, og fik en sølv. Så det var også rigtig flot. Det var faktisk rigtig godt stævne. Så gode oplevelser hele vejen rundt. Hele vejen rundt. Var det kun kvinder? Jeg havde kun kvinder, men der var både mænd og kvinder, der stillede. Der var også, vi havde også Benjamin, som stillede op, som er min, det man kalder strength coach hos Ren Fitness. Han stillede op, havde også et fint stævne, men jeg tror faktisk, at han havde lave forventninger til det. Så det galt bare om at komme ind og lave 9 for 9 og gå derfra uden at blive skadet, for han har tidligere været skadet efter hvert stævne, eller haft et eller andet aches and pain. Så det gælder om, hvis man ved, at man kan peak og, altså til et styrkeløbsstævne, i forhold til, man kan det godt nogle gange peak så hårdt, at det sådan kører rigtig godt på dagen, men så er du i stykker dagen efter, så det sådan, du skal også lære at kende dine egne grænser. Ja. Han er typen, hvor at, hvis han skal ind og squat, og andet forsøg går godt, så kan han godt finde på at smide 62 på-agtigt. Og han kunne sikkert godt få den, men problemet er bare, så han i stykker dagen efter. Ja. Hvis han skal være god i styrkeløb, så er han faktisk for stærk til hans egen krop-agtigt, til hvad han kan holde til. Så det er virkelig et sweet spot som handler, og så være sådan, kan du huske, hvad vi har aftalt? Ja. Så jeg har bare uden at være i stykker. Ja, okay, det er rigtigt. Okay. Ja. Men han er fucking stærk. Ja. Men er det fordi han også vil sætte på udlandske konkurrencer? Jeg tror Benjamin lige nu har super høje ambitioner omkring styrkeløft, men han har ikke sådan helt fundet the way endnu. Han er stadigvæk ung, men han har ikke helt fundet sweet spottet med, hvordan han kan accelerere hans styrke gains uden at gå i stykker. Det er sådan lidt den, så jeg ved ikke helt, hvad der skal ske. Han har Harney fra TSA, som er en dygtig coach. Men jeg ved ikke helt, hvad han har tænkt sig. Nej. Jeg skulle ud til Christoffer Bangsgaard. Han var fucking med til VM og handlede alle de danske atleter. Det var mig og ham, og så nogle af mine teammates, faktisk nogle fra Ren Fitness, som bare tog afsted for deres teammates, rejste til fucking England for at bare støtte deres teammates. Jeg har virkelig nogle gode klienter. Altså, det var så sindssygt. Altså, der var flere af tøserne, der bare rejste afsted for at støtte Sara, min bikini fitness atlet. Og så var det mig og Christoffer primært, som skulle varme alle de danske atleter op. Og det gjorde Christoffer fucking godt. Han er virkelig god. Ja. Altså fuck, han er god. Han har ikke ret. Han har ikke været i branchen ret længe, vel? Nej. Det er, at han har lavet coaching i 8 måneder eller sådan noget nu. Fuck, han var god. Der var så mange, der skrev bedste service backstage og sådan, for der var mange atleter, der var afsted, som ikke havde deres træner med. Og så er det sådan, man helt automatisk er bare sådan, hvor vi er der egentlig for mine atleter. Ja. Men vi ender bare med at sådan, selvfølgelig er man der for alle atleter. Ja. Og varmer alle mand op og pumper op og sørger for, at det spiller med maden og. Ja. Og det var han også til styrkeløft, Christoffer. Han fuck, kan hårdt arbejde. Skal man forvente, at ens coach ikke er med, hvis man skal til udlandet? Skal man forvente, at de er med, eller? Du skal forvente, at de ikke er med. Ja. Fordi som træner i en sport, hvor du ingen penge tjener, der er det sådan, i andre sportsgrene, der hvis du er coach, landsholdstræner for eksempel, det er sådan, det er lidt en pyntet titel, jeg har fået der i forhold til det danske landshold. Det er så, hvad det er. Men normalt, hvis du er en del af Dansk Idrætsforbund, så får du støtte til alting. Men her er alt er selvbetalt. Så hvis jeg nu ikke havde nogen atleter, for eksempel til Natural Olympia i år, det ville være tung, ikke, for mig at skulle tage afsted, bruge 20.000 kroner på en tur for 2 atleter, der ikke er min egen. Så det skal du ikke forvente. Man skal ikke forvente som atlet, at ens coach tager med til udlandet. Men det kan være, at du heldig, at du har en coach, som går rigtig meget op i det, og som bare er passioneret omkring sporten og vil gerne være der for dig, og så giver det hver person til afsted selv. Men det er ikke, det kan man ikke forvente. Nej. Det synes jeg ikke, man kan forvente. Lige mens jeg husker det, så har jeg en sjov tilføjelse for at sætte det med at være landsholdstræner. Ja. I 2019, der var vi i Slovenien, Bratislava. Ja. Jeg vil gerne sige, at Bratislava ligger i Slovenien, uden at være sikker. Men det mener jeg, det gør. Der er vi dernede, og jeg har min atlet med. Ja. Og hun har betalt alle mine udgifter, så det er så fint. En fed oplevelse for mig. Ja.
Og derfor så hopper jeg ligesom med. Og vi sidder der til indvejning. Og så er det sådan, at de landsholdstrænere, der er... Det er ikke mig på det her tidspunkt. Vi venter på, at landsholdstrænerne de skal komme. Og vi sidder og venter og venter og venter, fordi vi skal for at kunne indregistrere min atlet og de andre danske atleter, der er med, så skal vi have dem til ligesom at være der. Mm. Altså de danske landsholdstrænere? De danske landsholdstrænere. Ja, det er så DBFF, må det være dengang, ikke? Ja, lige præcis. Ja. De møder ikke op. Der er simpelthen... Jeg kan ikke huske, hvad der sker. Eller altså, der sker selvfølgelig et eller andet. De har selvfølgelig planer, at de gerne vil være der. Men de kommer simpelthen ikke til Slovenien. Så det ender med, at jeg bliver landsholdstræner. Ja. Og det er ikke, fordi det betyder noget, men jamen, så var jeg da bare lige det. Og jeg har en flot glas derhjemme. Det er derfor, jeg synes, der står Bratislava på Slovenien eller andet. Ikke? Hvor der står DBFF, World Championships et eller andet. Ja. Så jeg har også prøvet at være. Ja, ja. Sådan, ja. Det er sgu fedt nok. Nå, så vi sidder med to landsholdstræner. Ja, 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 ja. Det selskab, vi er kommet i, mand. Hæft en podcast, ikke? Shit, mand. Det er faktisk hårdt arbejde. Især hvis man gerne vil lave... Jeg kan ikke stå der. Især hvis man gerne vil skabe en eller anden form for community. Ja. Omkring det. Altså, fordi det er, sådan, det er den største udfordring, det er at sørge for, at alle er med. Ja. Så det er ligesom sådan en folkeskoleklasse-agtig, eller en eller anden, man er på skovtur, og man skal være sikker på, at alle føler sig velkomne, alle er med, og ja. Når det bliver taget fællesbilledet, og der var lige en, der ikke var med på det fællesbillede, for hun var til tagen, og det er vigtigt, man lige får sagt, hey, vi får taget nogle flere, altså, det er sådan, den rolle fik jeg, ja. Og havde jeg også i England sidste år, så det synes jeg er mega fedt, ja, jeg synes, det er fucking nice, og hvis de så bagefter melder tilbage, at de havde en god tur, så er det sådan, yes. Nice. Det er så ringer mor og far til dig. Ja, det er godt gået. Du får, ja, du får julekort. Ja, ja. Præcis. Ja, ja. Nej, så det var nice. Det har fandme været en begivenhedsrig måned. Du har haft det vildt siden april. Ja, der har været fucking run på. Man. Ja, så er jeg blevet 29. Nu er jeg snart 30. Sidste år, 20'erne. Jeg er den eneste her, der ikke er 30 endnu. Man kan være i tvivl om det, altså. Du ser alle de porrearm, der sidder her i sofaen. Man kan bare se, at vi snart er gamle og grå. Det er sindssygt, må jeg tænke på, at der kører så snart. Alle over 30. Ja. Det er vildt nok. Ja, sindssygt. Ej, du får det til at lyde som om, der ikke var nogen, der var 30, dengang det startede. Ja. Det var jeg sådan set. Var alle, men ikke? Nej, var Peter den eneste, der du har altid været 30. Vi startede for 3 år siden her, ikke? I maj. Jo. 2020. Havde vi 3 år. 2020. Ja, 2020, ikke? Jo. Så det er du er fra 89, ikke? 88. Ah, men det vil sige, men Iber var ikke 30 nu dengang. Ingen af os var 30 dengang. Jo. Nej. Hvad? Er der ikke? Altså, kun Peter. Ah, Peter var den 89, mener. Han er 89. Ja, 90'er, måske. Jeg tror, han er 90'er. Ja, det ved jeg ikke. Det, nå. Ja. Men hvis han er 89, så var han 30. Og hvis han er 90'er, så kunne han have været 30. Ja, fordi det er 2020. Ja, der er ikke nogen, der ved, når han har fødselsdag. Quick math. Ja. Der er ikke nogen, der ved, når han har fødselsdag. Altså, det flyver lidt under radaren, ikke? Jo. Ja. Ja. Han får sikkert sådan nogle bonus ind på sådan nogle crypto sites eller et eller andet. Så han kan lige sidde og mindle på fødselsdagen. Skal jeg bare sidde og mindle? Kommer fødselsdagsbonus ind. Ibon var jo faktisk med i Manchester. Ibon var med i Manchester? Ja. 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 Hvis folk har set vloggen, så har jeg også set, at Ibsen har committet til at være med på en episode. Ja. Om det kan have sin rigtighed. Det ved jeg ikke. Jeg vil bare sige, det kommer aldrig til at ske. Det bare vi fangede ham på et ømt øjeblik, og han blev stresset og sagde ja til hvad som helst. Han vil sige ja til hvad som helst, bare slipper for kameraet. Og slipper den linse der. Ja. Han vurderer lynhurtigt. Hvis jeg siger ja, så går de hurtigst muligt væk. Ja, det er det. Ja, ja, det er det. Så graver de ikke. Ja, ja, ja. Ja. Hvad sagde I? Jeg vil ikke kaste Iber under bussen, men nu gør det lige alligevel. Ja, tak. Fordi Iber, han er skøn, og han, det er sådan ham i en nødskal, så han kommer til England og har åbenbart ikke sted at sove. Så han må crash hos en atlet, og så kommer han ind, og så han heller ikke købt en billet. Altså til showet. Ja, så jeg må skaffe lidt VIP-armbånd til ham, og sådan, du ved, naturligt led, drengene. Det var sådan, jeg havde nogle folk med, crew med, som var der for atleterne hele dagen, som ikke fik VIP-armbånd, vel? Ja. Så møder Iber op sådan, hvad gør vi lige backstage? Jeg kan lige høre det, Jeg har selv hjulpet ham meget tilbage. Ja, jeg synes jo, der er jo en eller anden naturlig charme over Iber, når han er sådan der, for man synes jo bare, at det er skønt, så det... Alright, vi finder en løsning. Så det endte jo med, at Iber rendte rundt med tungt VIP necklash, ikke? Og crashed hos atleter. Han havde en skøn tur, og det kostede ham ikke en krone. Altså, det er imponerende, at han egentlig bare altså, kommer afsted og er der.
Ja. At han ikke stod ude i lufthavnen og sådan, hvad er det, flyver man egentlig til England, eller hvordan kommer vi derover egentlig? Han er blevet oppe i skranken nu der. Han står nede ved A5-bussen. Ja, jeg vil gerne til Manchester. Men når flyver det? Ligesom man ser i gamle amerikanske serier, hvor de bare går op, ja. Altså uden at have forberedt noget. Jeg skal bare have en billet hertil. Ja. Det har man jo aldrig kunnet nogensinde. Nej. Shit. Ja. Men det er sjovt, fordi det er sådan... Ja... Det er bare, det var kom ikke engang bag på mig, det var ikke engang fordi jeg sådan grinede eller noget, jeg bare sådan, okay, selvfølgelig, vi fik så noget, ikke? Ja, altså det. Kommer op til skranken i lufthavnen, så står der bare sådan, hvor er din hjælper henne? Kigger sådan rundt, sådan over skulderen på, er du alene her? Det er for, at du er kommet helt herud, yeah. Selv bare. Og han står lige, hvis det er, ja, det er. Åh, det er godt. Det er en rosa. Tag den bare til. Han skriver til Julie, jeg er lige for rosa. Det minder mig om den der scene i Eurotrip, hvor de skal smule ham der ind i Vatikanet. Kan I huske den scene? Nej. My friend is retarded. Og så græder han mig bare op. Do you need a lollipop? Yes, please. Kan I huske den scene? Genial. Og skuddet til Eurotrip. Genial. Det er der, hvor de kommer ud på den båd, og så er det alle som homoseksuelle. Nej, de kommer på en nudiststrand, fordi de gerne vil score piger. Du tænker på boat trip. Nej, det er boat trip. Ja, det er fedt. Og så er der nogle modeller, der er strandet ude på en eller anden fantastisk film også. Nej, hvad er det der? Eurotrip er, at han har en pindeven fra skolen, som han tror er en dude, fordi hun hedder Mika eller et eller andet. Han tror, det er en dude, og så begynder de at flytte på nettet, og det synes han er mærkelig. Og så lukker han det bare ned og sviner ind til og sådan noget. Indtil at hans lillebror siger, at det er et tysk pigenavn. Og så har han nogle billeder af de to, altså af hende der pigen, han skriver med, hvor hun står ved siden af hendes bror eller et eller andet. Så han har altid troet, det var dyvden. Så tager han de der billeder frem, så går han totalt i panik, og så tager de til Europa for at finde hende, fordi han har svinet hende til. Og så var han forelsket i hende alligevel. Ej, det er de klassiske scener, hvor de kører igennem tunnellerne med ham der italiener. Ja, hvor han bare rykker tættere på ham. Genial film. Se den. Jeg tror, jeg har set den, fordi at coveret siger mig et eller andet, at jeg står i Blockbuster Silkeborg og leger 5 for 50 år, det er en af dem. Blockbuster. Det er jo, de er apropos også i Bratislava. Blockbuster, eller? Nej, i filmen. Nå, film, ja, okay. Ja. Ja. De har $10 tilbage, og de bor i Sweden og på kæmpe natklub og sådan noget. Ja. Nå, ja. Stærkt. Genialt. Nå, jeg skal lige have læst op på, om Bratislava ligger i Slovenien. Nu gider vi ikke mere. Spørg Ibsen. Hvad med jer? Nu har du jo sagt mig. Jeg synes, der var jo et lille link over til din pårørende. Skal vi ikke have historien? Jo, lad os da tage den. Hvad der er sket? Jamen, der er lige sådan overskriften, den er, at jeg simpelthen... Folk ikke ved en skid. Ja, det... Ja. Ja, hvorfor ser din ene arm så lille ud i den her episode? Ja, det er fedt at komme her og få noget, sådan noget selvtillid, ikke? Altså, der sker simpelthen det, at jeg laver en total afrivning af min brystscene. Det er helt vildt, der skal altså noget til. Det er jo den værste frygt inden for styrketræning. Ja, det... Ja. Og det sker, det er jo ikke noget, der bare sådan... altså, der skal noget til. Jeg er på arbejde og har nogle klienter, og skal vise... den her klient her, at hvordan man laver armgang. Hvorfor skal du vise din klient det? Er det noget med fortidsappen og nogle nye øvelser? Ja, der er kommet med på. Jeg skal i hvert fald vise den. Det er jo en blanding af, at jeg skal vise den her, og så samtidig bliver det også lige spurgt, kan du egentlig gå fra den ene ende til den anden ende af den her monkey bar? Klart. Og der får Alfa han lige fat i nakken af mig. Ikke? Hvorfor sagde du tør ikke? Det hørte jeg jo. Men det var der nogle stemmer. Jeg skal lige høre, var det en klient, som du ville have til at lave armgang, eller var det bare sådan noget sjov? Var det bare noget shit? Det var lidt ikke sjov, for jeg skulle vise øvelsen, men så bliver jeg samtidig sådan lidt spurgt, kan du egentlig gå fra den ene til den anden? Så hvordan laver man armgang, og hvad skal man ligesom have fokus Hvorfor på? Hvorfor kører du armgang med din klient? Det var noget, hun gerne ville have. Hun skulle i militæret, og det var noget med en fællesskab. Ja, det tror jeg bare, hun synes var lidt sejt. Og... Ja. Fair enough. Er det fordi hun er egentlig pædagog, og der er nogen af børnene dernede, der tror hun ikke kan? Så, så det træner vi op til. Var det Ibsen, der var din klient? Ja. Kan du egentlig lave armgang? Nej, kan du lave armgang? Så jeg hopper op i den her monkey bar her, og kommer i gang. Jeg kan godt mærke, jeg er sgu lidt tungere, end jeg plejer at være. Altså, men jeg skal fandme nok komme ned i bunden af den her monkey bar, hvor der måske er sådan 12
tværgående ribber med en halv meter. Er det i Fitness X, det her? Det er Fitness X. Okay, I har en monkey bar. Vi har en monkey bar, den bliver brugt til at lave chin-up i. Der er ikke så mange, der laver. Ja, så overrivning af brystmuskler. Og så, ja, ja. Det, ja. Skader og rygtræning. Så jeg går i gang med at bevæge mig fremad til sådan en eller anden abe, ikke? Altså, og så kommer jeg, jeg tror, jeg kommer 4 eller 5 sving hen. Og så kan jeg bare mærke, at vi forestiller sådan en, hvis man træder på sådan en tør kvist, så får jeg bare et riv op på, her på, på toppen af, af overarmsknoglen, hvor brystet det hæfter. Og jeg mister al kraft og falder ned, og kan bare mærke, jeg bliver nødt til simpelthen at tage hånden ind, for jeg kan bare mærke, der er et eller andet galt der. Og jeg prøver sådan at stå, og man håber sådan, det går over, det klarer vi. Og jeg holder en kørende med den her klient her, jeg smiler bare lidt rundt, og så videre. Og så får jeg en kontakt med min klient, og så siger hun bare, vi skal på skadestuen, skal vi ikke det? Ja. Så hun kan godt se, at den er... Du står helt cool, ja, med svedperler. Ja, men jeg står virkelig sådan... Jeg bleg. Ja, og jeg står sådan, jeg knækker lidt sammen, og jeg kan godt mærke, den her følelse, den har jeg altså ikke oplevet før. Det er ikke noget muskulært. Så jo, vi skal på skadestuen, og vi kører afsted. Jeg får noget is på. Jeg kører på skadestuen, tror vi. Man skal så bare ned og ringe til sin læge for at få godkendelse til at komme ud. Man skal melde, at man kommer på skadestuen. Og altså, jeg kom lige ned forbi. Jeg tænkte sådan, okay dude, jeg kommer lige ned forbi. Kommer ned, og så sker der det, når der er sådan en reaktion i kroppen. Det er, at kroppen producerer en masse adrenalin. Så man bliver sådan lidt bedøvet i en periode. Så jeg kommer ned, og jeg er bedøvet, lidt mere bedøvet i kroppen. Og jeg har også sådan, jeg vil jo gerne have det her til at være okay. Så jeg prøver at vise over for ham lægen her, at det er, it's all good homie. Så jeg står sådan og svinger lidt med arm, og det kan jeg godt på det tidspunkt, fordi kroppen har ligesom sendt en masse ud, der, altså der kommer også ødem og sådan noget, altså det er det, der gør, at helingsprocessen går i gang, og man prøver ligesom at fjerne smerten fra stedet, ikke? Og jeg siger, okay, det er i hvert fald ikke noget akut, og det var det sådan set heller ikke, men han gør så det, at han står og kigger lidt på den, og sådan, og så siger han, vi skal lige have dig scannet. Det tænker jeg er en god idé. Så han giver mig en henvisning til Røntgenklinik Aarhus, hvad den hedder. Eller Scanningsklinik eller et eller andet. Så jeg tager hjem og tænker, okay, fair nok, jeg starter lige i dag her. Ringer så for at få en tid, og der kan jeg så få en tid om 3 måneder. Okay. Det kan jeg sgu ikke helt vente på, det her. Okay, fair nok, vi trækker lige vejret, vi sover lige på det. Og sådan, og jeg kan godt se, at der er en lille deformitet i brystet. Så jeg er sådan lidt, det kan ikke være rigtig godt, det her. Jeg tænker, nu klarer vi lige af, Peter. Vi sover. Jeg står op dagen efter, har fået en tid ved min egen fysioterapeut, fordi at det gør mere og mere ondt, det her. Bare ved at røre ved det, så kan jeg mærke, det er noget spændende noget, ikke? Det er noget spændende noget. Kommer ned til Pernille, og hun kigger bare og siger, okay, vi skal have dig scannet nu. Altså, det skal bare gå fucking stærkt, ikke? Og jeg kan ikke vente på den her 3 måneders ventetid, der ved den her scanningsklinik. Så hun sender mig op til en kiropraktor, som har selv det her udstyr her. En ultralydsscanner, det er det, jeg skal lave. Jeg kommer op dagen efter, så er onsdag. Det her, det sker om mandag eller tirsdag. Det er også lige meget. Men han siger, okay, han får lavet ikke en helt rigtig diagnose, men det er lige meget, det får mig i gang. Og samme dag begynder også at komme blødning ned i armen. Den begynder at blive lilla, og det bliver værre. Og jeg får sådan jeg kører bare et FaceTime-opkald med min læge, skulle til at sige. Han siger, okay, nu skal du på skadestuen, siger han. Det tror jeg også, jeg skal. Kommer derud, sidder på skadestuen i 4 timer og venter på, at jeg får en røntgenscanning. Og det er bare for at tjekke, at der ikke er noget med knoglerne. Det er det, man kan se på røntgendelen. Det synes jeg godt lidt, jeg måske godt vidste, at det var. Kommer så ud, jeg tror dagen efter, får en ultralyd. Er en af de dygtigste derude, finder ud af. Fordi jeg er også i dialog med nogle af mine kammerater, som er læger. Og hvad de sådan fortæller, og den information, jeg ligesom giver dem, der kunne de godt høre, det skal opereres, det her. Altså det kommer ikke til at vokse sammen. Og ja, det er sådan lidt, okay, kirurgi, det er altså en helt anden boldgade, når vi bare skal hele i 3-4 uger. Ikke? Og jeg får lavet den her ultralyd, og han siger, ja, der er tydeligt tegn på, at din brystscene den er reddet af, og jeg sidder og kan følge med på skærmen. Og du har lacereret, og det er et flot lægeligt udtryk for sønderreven, din brystmuskel, ud mod den muskulotendinøse overgang, altså fra overgangen fra muskel til sene. Og jeg sidder der, jeg kan bare mærke, okay, nu er det altså alvorligt, Benson. Det bliver en lang tur tilbage, det her. Står den der lige om lidt? Ja, fuck ikke, altså. Der røg den kraftede. Ny strategi, vi skal spille på sympati, ikke? Det er ældre look, ikke? Altså. Lav en hurtig plan, vil jeg sige. Du bladrer rundt i playbook. Hvad fanden gør jeg?
finder tid, der virker, vil jeg sige. Kan I give mig gips fra hånd til bryst? Jeg skal stadig fungere i nogle ting. Nej, men ja. Og så sådan en situation, hvor han får gips på hele halvdelen af kroppen, fordi might as well. Bare kan man køre den full on. Har I en spærre kørestol, hvor de kan komme i? Men det er sådan lidt, at det danske system er rigtig godt skruet sammen, så hvis vi sådan er dødeligt syge, så går det med stærkt. Men jeg skal sådan, hvis vi kigger tilbage, hvis jeg bare havde fulgt den her med, at om du skal bare røntgen scannes om 3 måneder, så havde de ikke kunne fikse det her ordentligt. Fordi der sker jo det, at musklen og senen begynder at atrofere. Det vil sige, at man kan ikke trække den på plads til sidst, fordi den simpelthen bliver for lille. Musklen bliver for stram. Så det her, det skal helst klares inden for optimalt set 2-3 uger. De kan også gøre det lidt senere, men så bliver det sådan lidt mere bøvlet. Så det skal selvfølgelig klares hurtigst muligt. Så jeg venter bare på, jeg ved godt, hvad der skal ske. Fordi jeg har snakket med mine lægevenner, som har snakket med de der skuldereksperter, de har. Og de har set beskrivelsen af den her ultralyd her. Og siger, de skal bare i gang. Jeg får en tid ved ortopædisk afdeling for skulderkirurgi og kommer op, og hun siger, ja, jeg har kigget på det her, du skal jo opereres. Jeg sidder og tænker, det vidste jeg godt. Så lad os bare få det her kørt igennem. Jeg får en tid ugen efter. Der vil så sige, når man først penetrerer og kommer igennem, så fungerer det altså, det system her. Så kører det. Så kører det. Jeg får en MR om tirsdagen, som de bruger til ligesom at fuldstændig skitsere, hvor de skal gå ind henne. Og så kører det bare. Og jeg må sige, at det er så meget professionelt, det der foregår ude på Skyby. De er eddersmask med dygtige. En lille sjov sideting, det er, at jeg kommer derud og skal opereres. Og vi går i gang og snakker med anæstesilæge og så videre. Og så kommer Janne Ovesen ind, som er overlæge, der skal operere mig. Janne, hun er... Hun er sgu læge. Altså, kæft, mand. Der er, hun har en autoritet, hun kommer ind. Ikke? Kommer ind, og der er nogle læger efter hende, og så videre. Så siger hun, ja, tager trøjen af. Så, okay. Det har man jo prøvet før. Ja, det. Hun har en uniform på. Ja. De virker bekendt, det her. Kan vi lige hinanden? Hvor betaler jeg hende? Nej, jeg tager den af, og på det tidspunkt her, der er sådan, det ødem, der har været, det er sådan faldet lidt, og det er ikke... det ser stadig det form ud, men det er ikke så meget. Så hun sidder og siger, hvilken side er det? Efterfølgende så har jeg så fundet ud af, at det skal jeg lige spørge om, for sådan ligesom at... Altså, det er bare sådan noget, man gør. Så siger hun, det er bare så venstre side, ikke? Og så begynder hun at mærke mig op under armhulen, op i axilfolden. Så siger hun, der er jo et eller andet. Altså, der er noget, der hæfter herop. Så siger hun, ja. Okay, så hvad laver du sådan til daglig? Så siger hun, jeg er personlig træner, og... Gå op i styrketræning og også stille op til bodybuilding konkurrence og vil gerne stille op igen på et tidspunkt. Så siger hun, så sådan lige sådan lidt og kigger lidt. Altså, nu er jeg den gamle skole, Peter. Så siger okay. I gamle dage, fordi jeg kan mærke, der er noget, der stadig hæfter dig op. Der er et eller andet, der har fat. Så havde vi ikke opereret dig. Men nu er vi her i dag, og jeg kan mærke, at det betyder meget for dig. Så Peter, nu spørger jeg dig, vil du gerne af kosmetiske årsager opereres? Så siger jeg, ja, Janne, jeg vil rigtig gerne opereres. Vi vil gerne have det her fikset. Okay, godt, så kører det. Hun sætter kryds på min venstre arm. Det gør alle ortoped kirurger umiddelbart. Vi har også set inde på YouTube. Jeg sætter lidt kryds, bare lige for at være sikker på, at vi går ind i den rigtige sted. Og så begynder det her simpelthen at køre. Og det er meget, meget, altså det er virkelig velsmurt maskine derude. Sygeplejersker, du får piller og prik og alt muligt. Og det er jo sådan, jeg prøvede at blive opereret en gang for måske for 20 år siden. Når de giver narkose i dag, du kommer ind, og det hele kører, ligger der altså, i operationssengen der. Og så får du sådan en i panden, der lige måler, hvor vågen du er. Det 100, det er max. Mine siger 98. Så du siger, du er rimelig vågen. No shit. Altså, der står 5 mennesker her, der alle sammen skal have noget. En er rave mig og ting og sager. Men så kan de simpelthen bare måle præcis, hvor meget narkose, de skal gå ind. Så du... Ej, hvor sygt. Det er fuldstændig genialt. Og du vågner op, og i løbet af 10-15 minutter efter operationen, der er du er sådan rimelig frisk og får noget at spise, og du har ikke kvalme og ting og sager. Så må du sige, det derude, det fungerer bare. Nå, jeg bliver opereret. Vågner op der, og... Det er jo den sygeste søvn, man har der jo. Altså den vildeste ros på det der narkose. Det er så lækkert. Har man ikke nogen... Jeg har hørt, man har sådan nogle helt sindssyge drømme og sådan noget også. Altså det er jo sådan så... Op det er... Ja. Bare det lyder lækkert. Okay. Er du videre? Altså det er fordi, jeg har et spørgsmål, hvis du... Ja, nej, jeg har lige lidt mere. Yes, lige okay. Lov. Jeg skal lige forklare færdigt her, fordi der sker noget spændende. Ja, godt. Jeg vågner op der. Først når du sådan får narkose, så giver de jo lidt stille og roligt mere og mere og mere. Og så hende der narkose, hun visker sådan lidt i øret. Du kan gerne tænke på noget godt og behageligt. Kæft, det er lækkert. Det er sygt det her, altså. Og de vil gerne have, at man har det godt at slappe af. Og det lykkes altså bare. Og vågner op der bagefter. Du skal vågne op nu. Ja, så vågner op der og bliver smidt over. Og du ligger der helt armene fuldstændig fixeret ind til siden her. Jeg har is på allerede, og det kører sgu bare.
kommer ind og ligger, jeg ligger på at lave noget YouTube der. Det er rundt på skjoldet. Og min mor kommer ind, og så kommer Janne så overlægen ind. Det gør de jo altid lige for at sige, hvordan det er gået og bla bla bla. Og så siger hun, nå ja, det er sgu godt, vi åbner op, fordi at, vi kommer ind til en total afrevet brystscene. Nå, okay. Super. Hvad var det så, hun kunne mærke, da hun kunne mærke et eller andet? Ja, hun der er jo et eller andet, det sidder fast. Scenen sidder stadig fast i et eller andet. Der sidder meget væv derinde, så det er simpelthen sidder i tryk, sådan på en eller anden måde. Mm. Men hun siger, hun kommer ind, og der har også været noget ødem, der sidder trykket ind på scenen, så den sikkert er blevet siddende på en eller anden måde. Men det får de ligesom fjernet, det der væske, der sidder. Og så er det bare at se, den er bare helt, helt kottet. Nej. Hvad man så gør, det er, at man sætter to anker, så syr man fast i scenen. Så går man op på knoglen på Christa, Tuberculum, Majas, Humeri, der hvor et brystscenen den hæfter. Så borer man lige nogle huller, så sætter man ankerne fast, og så lukker man igen. Du har lige fået sådan en kabin her op i skulderen. Ja, jeg har to anker siden op i skulderen. Altså, det er sådan nærmest sådan en ravplugstis. Men man bliver, ja, sådan er der ikke. Ja. Hvis man ser, hvordan man opererer sådan noget, det er jo vitterlig bare sådan et tømmerværksted. Altså det er grimt. Jamen der er sådan boremaskiner og høvl og saks og alt muligt. Ja. Så bliver du bare skruet sammen som et eller andet nyopført hus. Og så har hun, man kan enten, jeg tror i udlandet, der bruger man sådan noget. Så er der de står og drikker derinde, når de er færdige. Og pølser op, og Peter. Der er pølser og vand. Ja, ellers er dig, der er pølsevand. Iber? Hvad er det, er det sådan en hejsebuket, hvad er det, man er der hænger i? Ej, du vågner mig op og kigger også, så sidder Ibsen og siger, godmorgen, mate. Ja. Ej, jeg gerne lade kruse igen, tror jeg. Det var den pårørende, du skulle ind under operationen, det var Ibsen, der stod i dit. Ja, min bror, der træder Ibsen på. Ibsen står bare og tager dine piller og putter mig i. Det har du ikke behov for, mate. Det må du ikke behov for, mate. Ja. Nå, men det er de kan jo så væk, de kan jo så lappe en sammen. Skylder han dem ned med noget pølsevand. Det var godt du tog dem. Morfin og pølsevand. Ja. Nå, men jeg bliver så sorry. Du har en pølse. Jeg bliver så syet sammen. Og der man kan gøre det på tre forskellige måder, som jeg forstod det. Man kan lime med dermaglue, som det hedder. Det gør de meget i udlandet. Det gør de ikke hjemme. Der bruger man sutur, eller så bruger man det der her graffer, som er sådan en hæfteklamper, ligesom hvis du... Hold kæft, du lytter efter i skolen, det er helt sindssygt, mand. Ja. Også fordi du har været halvbedøvet, mens du var der og videre, var sådan... Det er bare, der er stået sådan 0,5 i vågenhed i panden, og han ligger stadigvæk bare... Nå, jeg er blevet skudt med agrafer, fordi det går stærkt, men det er så også ret voldsomt ud, når man sådan får taget bandagen af og så videre. Men det er faktisk blevet rigtig, rigtig pænt, og jeg havde mit arm over hovedet for... Altså, uden at gøre det passivt, men selv løftede armen over hovedet for første gang i går, og det er 10,5 uger siden, at jeg og det skete. Så det er en lang, altså det er virkelig, jeg sidder her, som om det ikke rigtig er sket. Jeg har selvfølgelig en tynd arm og så videre, men det er den sygeste rejse, jeg nogensinde har på der. Er det 10,5 uger siden, at den blev reddet over, eller du blev overredet? Nej, 10,5 uger siden, at jeg blev den blev overredet. Ja. Det sker den 25. april. Hvornår blev du opereret? Det vil sige, at du sidder her og skyder podcast med en overredet den 29. Ja. Ej, det var den 22. april, for jeg kunne ikke være her. Nej, det, ja, det... Okay, så det er nogle dage efter, vi skulle have podcast. Ja, ellers havde jeg nævnt det, vil jeg sige. Ja, for han skrev til os, han skrev til den i gruppen. Ja. Nå, men det var godt være, at du bare played it cool. Ligesom ej, der skal have noget sympati, ikke? Nå, ja. Så det er sådan set det, der skete i... Det er det vigtigste, der skete i... Men da hun tager fat under din arm... Ja. Og mærker efter og siger, at der er et eller andet... Hvad mener hun med, at i gamle dage havde de... Jamen der har der nok, fordi hverken MR eller ultralyd kan se, at den er helt afredet. De kan se, at der er et eller andet, der har fat deroppe, ja. Så det kan jeg også godt sidde og se, der er noget hvidt, der ligesom sidder, hvor det skal. Men MR og ultralyd har også sin ud. De kan ikke se det hele, også fordi der er meget ødem deroppe, så de kan ikke scanne igennem det hele. Så hun går op og mærker, ja, og der kan mærke, at den er meget tynd, den er udtyndet, men der er noget, der har fat stadigvæk. Og så fordi det er kosmetiske årsager, så vil man bare lade det gro sammen selv? Ja, så tager han jo stadig lidt fat derop. Nej, jeg tror faktisk modsat, at funktionsmæssige årsager kan det godt i teorien gro sammen selv. Det kunne så ikke i den tilfælde, for hun fandt ud af, at det var komplet overrøret, men det er kun, jeg tror det er for formen af brystkassen, at man vælger kosmetiske årsager og fikse det, for ellers så bliver det måske sådan lidt forkortet eller noget. Ja, det ville det. Det var den også, at den, Men, kan du se, det trukket mere ud nu? Ja, den er kommet op. Nej, hvor nice, man. Ja, det er. Okay. Der er stadigvæk noget atrofi i den nederste del af brystet, som jeg kan træne op. Hvis du ved, hvordan man gør det, så kan du bare gå på TikTok.
Ja. Så finder du ud af, hvad lower chest. Ja. Lower chest. Men, altså, nu skal jeg lige høre, hvad er så processen? Nu, du er 10 ude nu, du kan begynde at bevæge den. Ja. Altså, hvad er fuld recovery periode, eller hvornår må du begynde at træne igen? Jamen, jeg vender jo hver en sten. Ja. Jeg er jo faktisk nede og have... Jeg får... Efter operationen, så skal man have den i slyngen i 6 uger, og du er på morfin og så videre efter. Og de gør noget sindssygt smart, fordi de går faktisk ind og laver en blokering, det der skalener, gennem skalenerporten. Skalener, det er et nervesystem, der løber ud i hjernen. Så der går de ind. Man bliver jo spurgt, om man vil have den her 8 cm lange nål ind, inden man kommer i narkose, eller de bare skal gøre det, når man er i narkose. Der valgte jeg lige at sige, at jeg var i narkose. Hvad tror du selv? Ja, men det er åbenbart nemmere for dem, fordi så kan de sådan spørge mig sådan, hey, du gjorde det her ondt? Ja, det her. Ja, så lige lidt tilbage igen, og så vi graver lige lidt dybere. Så jeg synes, der kommer morgenmaden lige op der. Ja. Fuck. Jeg ser bare sådan en, jeg kan huske Pulp Fiction, hvor hun får adrenalinskud lige i brystkassen. Rejser sig bare op. Ja, jeg sov. Men der... du sov faktisk gang Pulp Fiction. Det lukker simpelthen, så kunne du ikke mærke noget i 24-36 timer. Du er også, du vågner op, dine fingre kan sådan lige bevæge sig en lille bitte smule, hvis du virkelig tænker over det. Men det er jo skidesmart, fordi du er jo ret kraftig smerte. Dagen efter, så starter du bare på morfin, så jeg er sådan set smertedækket stort set, altså 100%. Jeg vågner lige en enkelt gang om natten på et tidspunkt, hvor det bare gør en naller. Men så er der 6 uger i slyngen, og jeg bliver opereret om fredagen. Allerede mandag, der kommer ind til fysioterapeuten, der er tilknyttet ud på Skyby, og jeg skal begynde at lave det, der hedder passiv bevægelse. Fordi at mit led, det må ikke fryse til og blive stift, fordi så får jeg aldrig armen overhovedet igen. Passiv bevægelse betyder bare, at det ikke er mine muskler, der løfter mit led. Det er, at jeg i det tilfælde, der ligger jeg min arm på et bord, og så bevæger jeg så kroppen i forhold til det her. Og det går meget, meget langsomt i starten, fordi det er jo spændt og gør ondt og så videre. Efter 6 uger, så får man så en tid hos en fysioterapeut, som jeg har startet op ved her for 2 år siden. Og så øger man så den passive bevægelse og begynder sådan at se, hvordan går det her og så videre. Jeg har selv taget kontakt til min egen fysioterapeut, skud til Pernille Ottesen, som jeg tror ugen efter, at jeg har været opereret, der er jeg i gang med at få laser, og jeg har bare gjort alt, det jeg kunne. Ikke så igen det, Pernille. Ja, når du kender jer. Ja. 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 Så nu er vi her, og der er, jeg må lave, jeg lavede mine første curls for 4 dage siden. Så det var 6 hårde kilo, jeg sad og løftede der. Kender. Ja. Kunne du køre 6 kilo med venstre arm? Ja. Nå. Ja. Så der har været lidt der. Jeg har også under det her, der har jeg jo, jeg træner underarm i det omfang, jeg nu kan med sådan en, for jeg må ikke, jeg købte sådan en grebstyrketræner, ligesom i old school. Mm. Så jeg sidder og pumper lidt ud og så videre. Det sjove er, der er meget sjovt det her, ja. Men det er, at den kære Haftor, The Mountain, han laver i meget voldsommere grad samme skade ved bænkpres. Og han, jeg følger med hans YouTube, og han gør det, han afriver også brystscenen helt, men han river også en stor del af den køddel i stykker, altså lige efter, som jeg har forstået. Så han gør sig rigtig, så han gør sig rigtig umage. Han er over ved en læge, der hedder Dr. Samora, tror jeg, eller sådan et eller andet, som er specialist i det her. Også i forhold til for at lave PNR og alle de ting her, og jeg følger med i den proces. 2 ting. 4 uger efter, at han blev opereret, der står han og køler allerede Haftor. 4 uger efter, han er blevet opereret? Ja. Jeg skulle vente 10 uger. Ja. Men tror du ikke, at han får en vækstemål eller noget? Jo, det tror jeg. Ja. De får alt. Alt hvad noget. Altså fordi det... Celleterapi og vækstemål og stamcelle, alt muligt. Men det som... Der har været sådan en lidt frustrerende periode efter den her operation, fordi jeg får jo at vide, at min brystscene, den sætter de jo fint på, men jeg får også at vide, at den har været lacereret, som jeg sagde tidligere, ikke? At den er sønderrevet noget med muskel. Og nu gør jeg det her kosmetiske årsager. Nu har jeg så fundet ud af det, at vi er ret sikre på, at det bare kan trænes op, fordi jeg har fået lavet nogle ultralydsscanninger ved andre. Men jeg var faktisk en frustrerende periode, fordi jeg vidste ikke, bliver det her nogensinde, altså får jeg nogensinde den rigtige, eller den samme brystkasse tilbage, kan jeg træne det her op, eller hvad er det her for noget? Og der er ødem, og du kan ikke, hvordan, altså, og jeg kan ikke rigtig spænde den, og, så der er meget sådan frustration involveret med det her. Men med tiden, så kan jeg så se, at nu er ødemet fjernet, og jeg kan sådan aktivere, jeg kan se, at det, den måde, som jeg sådan har lacereret det, er, at jeg har ikke lavet en tear, ligesom The Mountain har gjort, sådan dyb et eller andet sted. Jeg har lavet sådan en lille bitte en, små fibersprængninger, men som ligger sådan et homogent bælte, kan man sige. Så det ligger sådan i en form, hvor det kan trænes op til, sådan som det var før. Så det synes jeg, jeg skriver faktisk til ham, lægen, som har opereret Haftor, og han svarer mig kraftedeme over Instagram. Så vi har en lille dialog, og han siger, du skal få lavet MR og
af den om, og det område hernede, og så send det til mig, så tager vi en konsultation. En konsultation koster for en halv time. Hvad var det, jeg kom frem til? Var det 2.500? Danske eller ja. Dollars? Ja. Så 360 dollars, tror jeg, eller sådan noget. Prøv at det er, hvis jeg kan få min fredsindet, så længe fint. Ja. Jeg finder så ud af senere hen, altså, at det behøver jeg nok ikke, at det kommer til at se fint ud, jeg godt kan træne det også. Også fordi, at, så du tog ikke snakke med ham? Jeg har ikke taget snakke med ham, nej. Men det er bare for ligesom at kigge på mulighederne, for så skulle han jo så syge det. Og så koster det kraftigt. Og så koster det, og det koster. Jeg finder en eller anden, der faktisk er opereret ved ham, for jeg læser også lige op på hans Trustpilot, eller det hedder så Yelp i USA. Fint, at tage en læge på Trustpilot. Ja. Men, men det koster 20.000 dollars, så jeg får fikset. Hold op. Jeg er glad for, at jeg skal det fikset. Ja. Så det er lidt om mig. Der kan vi lige takke det danske skattesystem, jo. Ja. Som man der med sit sygesikringskort. Ja. Den virker ikke her. Nej, stop at køre igennem. Ja, den her. Det må være noget med chipen. Blå sygesikring. Ja. Sindssygt. Ja, der er ro i sindet nu. Der er ro i sindet nu. Og det er, prøv at, altså, jeg skal bare træne det her op. Tiden skal bare gå. Og hvis det i går sådan bare det, jeg kan påvirke det hele selv. Længe fint. Men hvis det sådan er noget lidt voldsommere, så har det været lidt træls. Ja. Stærk mand. Ja. Fuck mand. Vanvittigt. Ja. Så det er din april til nu? Det er min april til nu. Der er også sket en masse andre ting, men det... Hvad er det? Jamen, der sker noget i forhold til Fortis. Ja. Med investorer, og vi får tech founders på. Jeg skal faktisk blive i København til i morgen, fordi jeg skal have en workshop med dem, der sidder og laver Fortis. Vi skal lave hele designet om. Har din kammerat, eller i hvert fald bekendte, lige købt det techfirma, der udvikler din app? Jamen, han er ikke, jeg tror ikke, han er... Jo, han er også partner i det. Det er du tænker på Martin Dean, tror jeg. Ja. Ja. Det sjove er, jeg har fortalt, at det firma, der står for vedligeholder, som også udviklet Fortis, de går konkurs. Ja. Det var det, du sagde sidst, vi så os. Lige præcis. Og der er så nogle udbrydere fra det her firma her, der laver det, der hedder Colab 7. Og de går så ind til noget, der hedder Mighty Monday, som er sådan et primært markedsføring, som jeg ved det. Og der er min kammerat Martin så. Og de her Colab 7 kommer så ind og siger, at vi har de her potentielle kunder, som vi kan tage med over. Og der står der så på den liste her, det får jeg fortalt, Fortis. Så samme dag, der ringer Martin Dean, lige så meget, og siger, dude, vi ser et samarbejde her, på en eller anden måde. Og de står så, Colab 7, for at håndtere appen nu her. Så det hedder en SLA, Service Level Agreement. Og lige for at tage den videre, så har jeg faktisk været til møde med direktøren af Mighty Monday, og en af investorerne deri, og så dem, der er i Colab 7, i forhold til, at de kunne blive tech founders på det her. Det vil sige, at de lægger nogle udviklingstimer mod, at de får procenter i det. Og det er vi sådan ved at finde ud af. Ja. Spændende. Det er spændende. Ja, sindssygt spændende. Ja. Ja, fordi der var lidt, sidst vi snakkede sammen, var der en lille smule panik på, ikke? Der var det næsten lige sket, og det havde været i medierne, og der havde været alt muligt mærkeligt med det firma og sådan noget. Ja, lige præcis. Nå, så der er også lys for enden af tunnelen der? Det kan blive rigtig spændende det her. Ja, ja. Okay. Så. Interessant. Ja. Meget interessant. Rent lavpraktisk, hvad sker der i Fortis? Jamen, der sker det, at vi skal bygge... Fortis er lavet som et B2C-produkt, hvor du ligesom en app, du signer op, og du får ikke noget hjælp. Jeg snakker om, at jeg gerne vil lave Fortis om til Fortis Coacher, hvor andre personlige trænere, de kan bruge den. Det vil jeg stadig gerne. Men vi skal have B2C-delen meget mere op at køre. Ja. Vi skal have UI UX til at køre meget bedre. Altså hele oplevelsen, brugervenligheden skal være meget bedre. Og det er det, jeg snakker med en potentiel investor om. Vi kan sige, jeg vil gerne prøve at investere i det her, men jeg kan bare se, at vi har selv lavet en masse med tech, og brugervenligheden skal simpelthen være bedre. Jeg bruger selv appen, og synes, den er fed, der er selvfølgelig potentiale. Men der er nogle ting, vi skal justere på. Det skal jeg så overhente en pris på. Og skal så tilbage til ham og se, om vi kan lave et samarbejde der. Så lige en stang mere der. Ja, ja. Men det bliver så heldigvis ikke mig, der skal det. Det er en underbar punkt, så var så det gule mastercardet. Ja. Og det blå sygesikring på det også. Ja, så får det hele. Ja, vi kommer til at med en grads erstatning og hele lortet. Bare tag det, ja. Tag det. Jeg river gerne den anden over, for vi kan komme videre også. Ja. Ja, ja, så må jeg skubbe og hænge den bar igen. Du hænger dig op for at skaffe penge. Ved du, hvad laver du? Jeg skal have funding. Jeg skal have funding. Det er jo I Love You, Richard Morris. Den der med Jim Carrey. Hvor han bliver rig på kun at lave skader på sig selv. Altså, så længe du er kun stille af menneskefysik, så kan du bare fuck din knæ op, mate. Ja, jeg prøver at lave en sindssyg overrivning. Kunne lave et eller andet tosset, der ikke rive patellascenen over, ligesom ham der. Du er sådan, om 10 år, når det er blevet kæmpestort i hele verden, så skal du ind og holde sådan en foredrag, og du kommer bare ind i rullestol. Jeg kommer ind sammen med Ronnie Coleman. Du ruller ikke engang selv, du bliver skubbet ind. Ja, Ibsen, der gør mig ind. Ja. Og har sådan en stemme ind. Sådan Steve Hawking, der kommer ind.
Ja, det er journalister stemme på, den er blevet milliarder værd, den her app, men, men dit liv, det står i uriner. Hold kæft, det mand. Vi kommer også til at ændre hele, eller hele, men, men sådan medlemskabet ind på, på Fortis. Hele platformen bliver anderledes, og det, når det hele er konkretiseret, og de, min partner er gået med på den, nu har jeg jo andre, jeg skal spørge om det, det her, så, så kommer jeg med, så kan jeg fortælle mere om det. Ja. Ja. Hold kæft, den rejse der. Ja. Jeg føler, at det er sådan major retninger, der sker. Det er bare april, ikke? Altså, ja. Vi havde også sidste gang, vi snakkede sammen, hvis vi går videre. Jeg er færdig. Ja. Du, du er helt på hovedet derovre. Jeg er fuldstændig helt svedig herovre. Du er også, du er også på morfin, så vi skal passe på dig herovre. Ja, den har Ibsen jo. Jeg kan huske sidste gang, vi sad nede, Morten, der snakkede du også om, du havde en, du havde en lille offentlig udmelding. Ja. Omkring nogle, nogle tiltag her i MMP Training Club. Ja, der er sket siden og der er jo sket noget nu. Ja. Flere ting, tror jeg faktisk. I er blevet nu flere mennesker. Ja. Og jeg tror ikke, du sagde dengang, hvad det var. Gjorde du det? Nej. Men det kan du sige nu. Ja, altså dengang satte vi ikke navn på, at der kom en ny. Hvilket var fint, fordi det, han endte ikke med at komme alligevel. Okay. sidst sagde jeg, at der til maj ville komme en ny person træner. Og en meget ny personlig træner. Og han fik et bedre jobtilbud, der kunne give ham lidt mere sikkerhed. Han havde en familie, så han blev nødt til at springe fra, hvilket er helt fair. Heldigvis for mig, så var der også andre, der gerne ville være trænere hernede. Og en af dem var så Rabbi, som per den 1. Juni så startede hernede som personlig træner. Så vi blev en mand mere. Sådan. Ja. Og Rabbi er en, en gut, som har stillet op, tror jeg, næsten lige så mange gange i mandsfysik som Peter Mensen. Det tror jeg ikke, nej. Ej, det, det tror jeg ikke, han har. Han har stillet op en del gange. Ja, det har faktisk 6 gange måske. Han stillede også op i DBFF dengang, gjorde han. Jo. Og det vidste jeg faktisk ikke. Jeg troede kun, det var en 3-4 gange, han stillede op. Så, ja, jamen, jeg, jeg troede faktisk kun, han stillede op en gang, da han så... indtil jeg fik lov til at sidde og drikke lidt kaffe med. Ja. Men han har stillet op en del gange, og har været personlig træner i Sats. Og er så der, jeg har, har snuppet ham fra, simpelthen. Ja. Virkelig en stor dude, egentlig. I han er fucking jacked. Han er virkelig jacked. Og super sød, og stille og rolig, og klog, og ja, en virkelig good guy. Så han er kommet ind siden... juni måned, og studerer ernæring og sundhed, så der er mange af morgenklienterne, der joker med, om han egentlig eksisterer, fordi han egentlig først kommer om eftermiddagen, fordi han jo studerer. Ja. Kan han ikke have klienter fra 4-7 som dig i morgen? Eller? Okay, jeg siger også lige usikker. Nej, han studerer ernæring og sundhed, og heldigvis så har han et, et praktikforløb lige om lidt, som han så kører hernede. Jamen, ja, selvfølgelig. Det var belejligt. Selvfølgelig. Og så har jeg brugt små 100.000 på at købe en hack squat og en benpress, som ikke er her endnu. Åh, nej. Så den væg, der skal væltes, den bliver væltet lige op til, at de to maskiner kommer. Er det i håbet om, at vi kommer herned og træner lidt med ben? Det er i håbet om, at jeg selv kan træne lidt med ben. Nå, okay. Nej. Er der faktisk ikke andre, der skal bruge maskinerne? Det er bare, nej, bare til dig selv. Ja. Hvilken væg skal væltes? Den ind til kontoret. Nå. Hvornår sker det så? Jamen september. Håber. Ja, væltervæggen slut i august, og så september kommer maskinerne, og det guld, der skal lægges også. Okay, og så der er lang ventetid også på, var det fra Jim Lego? Ja, leg press og hack squat fra Jim Lego, som er samme størrelse som til folk, der har set dem, der er ude i Norge. De er cirka samme størrelse som den benpress og hack squat. Den er man til dem i VB, ikke? Ja, ja, fuldstændig. Altså, de er ret smalle, og de er, altså... Ja, nu siger jeg, at jeg har lige kørt dem på programmet. Jeg ved ikke, hvor meget du har nået at lege med dem. Men føj, det er godt. Ja. Du kan jo justere både fodpladen og ryglænet ja. På deres benpres. Ja. Det er altså godt. Og fodpladen på hack squatten. Og de ja. Kører super godt. Og... Kan man justere fodpladen på benpressen? Ja. Hvilken grad? Altså, jamen, altså, hvis du har rigtig god angre mobilitet. Og hvis du har stinkere angre mobilitet. Det har jeg aldrig forstået, når man kan justere den vej. Det er imod en i toppen. Det er helt vildt, når man kan det. Hvorfor gør man nogensinde det? Forstår I det? Det er bare for at få mere... Så det giver, nej, imod en. Så hvis du har rigtig god angremobilitet. Så det er jo sådan, det gør det bare sværere om dybde. Så man jamen, den har vel en standardindstilling, og så er det jo nok bare derfra, at du kan bevæge den bagud i virkeligheden. Nå, men jeg tror du mente, du kunne. Jamen det kan du jo så, hvis den står i den bæreste indstilling. Så kan du jo.
vippe den tilbage igen. Det er jeg klar over, men jeg, det lød, du fik det til at lyde, som om du kunne bevæge den mod dig selv for bagindstilling. Det er fordi, den kan man i Norse. I Norse er det sådan, hvis du har 90 graders dorsalflektion. Ja. That's it. Så kan du bevæge den imod dig, ja. Så du virkelig ikke kan holde hælen i. Ja. Men jeg tror, at på den her har du et nulpunkt, og så kan du bevæge den frem og tilbage. Mm. Hvor ja. I Norse der er dit nulpunkt, det er så langt tilbage, du gerne vil have den, og så kan du kun bevæge den tættere på dig. Men hvad vil argumentet nogensinde være at bevæge den mod dig selv? Det kan jeg heller ikke. Nej, det kan jeg heller ikke, men sådan er der så meget. Så sætter man et bælte i en skulderpresmaskine, for eksempel. Jeg tror, man skulle være ingeniør for at lave sådan en maskine. Altså, jeg forstår det ikke helt. Altså, ja, dem, der laver maskinerne, de skal træne noget mere også nogle gange. Fordi der er virkelig nogle maskiner, der er underligt designet. Sådan. Altså når man som os, som er underuddannet, kan sige på den og sige, det der, det giver ikke mening. Det synes jeg er vanvittigt. Ja. Men mindre du vil, at du vil træne din ankelmobilitet i den. Det kunne godt være anken, ikke? Måske man kan lave noget med, måske man gerne vil træne læg i den, så få en anden vinkel, det ved jeg ikke. Få et større stræk, eller... Ja. Det er også en underlig snak, ikke? Jo. Ja, det er bare... Nå, men... Faktisk... Man går jo ud fra, at dem, der laver maskinerne, ved bedst. Ja, det. Altså, og det er især det, hvis man ikke ved så meget om træning, at man lige kan kigge på et stykke maskineri, ja. Og så tænke, det giver altså ikke rigtig nogen mening. Hvorfor er der et bælte i en skulderpres, når jeg presser mig nedad? Jeg er jo aldrig i fare for at løfte mig fra sædet. Hvorfor er der så et bælte? Du har virkelig meget fart på i dit tryk, så du ikke letter, ikke? Ja, og tryk på. Så Stahl, han kører full stack. Og lettere for sædet. Ja. Det er fart på. Så, men ja, det er nogle gode maskiner. Okay, så ny mand. Der var faktisk to mand nu hernede. Oliver har også været i gang i en del tid nu, har han ikke det? Jo, siden december. Men det er altså fuldtids... han studerer ikke eller noget? Nej, han kører fuld PT. Ja. Hvordan går det egentlig med Oliver? Så er han godt beskæftiget? Ja. Det er han. Han gør det virkelig, virkelig godt. Og han har stadig plads til flere klienter og så videre, men jeg tror, han har femdoblet sin forretning omsætningsmæssigt, og 3-4-doblet klientellet. Sådan. Ej, flot. På 6-7 måneder. Ja, det er sgu flot. Ja, det er sejt. Det er super, super godt. Men han gør det også godt. Han giver den gas. Jeg vil bare sige, halvdelen af mit feed, det er jo faktisk footage hernede fra. For Rabi, dig og Oliver Marker, I skyder bare af. Altså, det, ja. Hvad med Rabi, hvor lang tid er han tilbage på uddannelse? Altså, et år. Et år, og så er planen også, han skal videre på noget kandidat, eller skal han ud og køre fuldtid? Nej, han skal køre fuldtid. Fuldt meget der også. Ja. Nu må vi se, alt kender sig. Men så vidt jeg kan høre på ham, så vil han gerne lave bare PT. Ja. Og han er god til at... Altså, han håndterer mange flere klienter, end jeg kunne, da jeg studerede. Så jeg er meget imponeret over det workload, han kører ved siden af sit studie. Ja. Det er super sejt. Introducerer hans karakter. Shit. Kommer ned. Jeg godt arbejde, selvom jeg ikke bestod, ikke? Jeg kom sgu ikke igennem. Ja. Jeg dumpede sgu. Fuck det. Fuck skolen. Videre. Ja. Nå. Ej, jeg tror lige, han fik et 20-tal, så jeg tænker, det går meget fint. Ja, det er så godt. Det er fint. Nå. Ja. Ny mand, nye maskiner, der bliver udvidet. Alt er godt. Ja. Yeah. Hvad har du ellers at tænke? Hvad er du ellers sådan april? Du var på festival. Du har dem været ude og du har været ude og køre noget hæder ind, ikke? Altså. Og jeg har jo en idé om, at du køber kun festivalbilletter for at mingle med dit TikTok-publikum. Ja. Jamen, der er jo ikke rigtig nogen af festivalbilletterne, jeg køber selv. Nej, præcis. Oh. Altså Oliver... Nej, altså. Festivalerne ringer og siger, at du skal komme her. Ja. Nej. Det var derfor, Oliver, vi ikke skulle på Skanderborg i år. Du tog den faktisk bare selv. Ja. Da der var Tinderbox, og Oliver, han går hele ugen. Sådan, skal vi ikke på Tinderbox på lørdag? Så siger jeg, nej, det skal vi sætte mig ikke, du. Og så tirsdag, skal vi ikke på Tinderbox? Og så går han hele ugen, og siger jeg... Han groover dig lidt. Ja. Og så torsdag, så siger jeg ja. fredag, så kommer han så, og så ser han priserne på, hvad det koster for en dagsbillet. Og så siger han nej, og så siger jeg, du siger kraftedeme ikke A, uden at sige B. Nej. Så vi var på Tinderbox en dag. Og du betalte? Nej, jeg betalte for mig. Nå, okay. Ja, ja. Eller smooth lavet af ham, ja, hvis han går varmer dig. Ja. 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 Og Nibe, det var så weekenden efter. Og det var mine kammerater fra Silkeborg, der havde givet mig det i fødselsgave. Du har fået hår for helvede. Du prøvede faktisk at skjule dig blandt pøblen, men de kunne genkende dig. De kunne simpelthen genkende dig. Hvordan kan jeg skjule mig mest muligt? Jeg farver mit hår
hvidt. Så er der en, der kan se mig. Noget for en tvilling. Ja. Ja, og så ringer du ikke så ringer eneste... til vores kameramand Anders og beder ham om at farve det også bare, ja. Så der er folk er forvirret ude på pladsen. Jeg sagde jo til morgen, jeg farver munken. Det kan jeg optage. Hvis du farver, så farver jeg. Jeg vil bare lige sige, morgen, det klæder dig sindssygt godt. Altså, det er, jeg har også sagt til dig. Ja. Det er... Jeg er også meget glad for det. Ja. Jeg tror, jeg heller aldrig har fået så mange komplimenter. Nej. Er det rigtigt? Ja. Sådan. Så... Nede på ryggen, når du lige... Nej, det er ikke sådan, folk stopper mig og siger, det er virkelig, det er fedt, det der. Det er virkelig en pæn farve, dit hår har. Ja. Det gør de ikke. Nå, oh, okay. Sindssygt. Ja, så festival og træningsudstyr og nye træner. Ja. Er der sket noget? Jeg sidder her, vi burde jo vide præcis, hvad der er sket, fordi vi får 8 TikToks om dagen, der viser ja. Os dit liv. Ja, ja. Ja. Nej, så giver den bare gas med SoMe og prøver at... mit job er jo at fylde Rabbi og Olivers kalender op også. Så... Ja. Det er jo derfor, vi er så aktive også. Du er jo, ja, du har jo lige pludselig fået en større corporate-rolle også, altså i at skulle fylde deres kalender op, fordi de køber sig jo ind under dit ja. Koncept eller navn, ikke? Det giver også nogle andre forpligtelser. Mm. Men er det ikke meget fedt også nogle gange at have noget godt set? Er det ikke meget fedt nogle gange at have nogle andre hatte på os? Altså nu havde vi mange hatte på i forvejen, eller har, man er selvstændig, men det der med at gå mere ind i business-delen, Jo, det er helt sikkert, det er lige så sjovt som træningen i den forstand, at det er mange af de samme principper, der går igen. Ja. At det er nogle meget, meget basic ting, ligesom med styrketræning, du skal sørge for at presse dig selv, se vi lave progressiv overload, spise din protein og spise din kalorier osv. Og det skal du blive ved med at gøre hver evig eneste dag, 3-65, fordi så får du de bedste resultater. Det er sådan lidt det samme, at det at drive en forretning handler om at finde, hvad er det for nogle basic ting, man aldrig må stoppe med at gøre, og så finde den mest effektive måde aldrig at stoppe med at gøre de ting på. Mm. Det er derfor, at jeg har hele tiden troet og vidst, og det er jo lige min filosofi, at SoMe er the shit. Mm. Og det er den hurtigste måde i en branche, hvor at mund til mund er sådan det mest kraftfulde værktøj for at få folk til at købe af dig, for vi sælger tillid. Så det er sådan den hurtigste måde at skabe tillid til mange mennesker på en gang. Så... Det, jeg har bare gået meget op i, er at finde den nemmeste og mest effektive måde at gøre så meget af the basics som muligt, uanset hvad der sker. Mm. Uanset hvor mange klienter, der kommer i butikken, uanset om der er ferie, uanset om der er... Altså, hvad end der måtte komme på tallerkenen af nye ting, så må vi aldrig gå ned på the basics. Ligesom at uanset hvilke nye studier, der kommer ud omkring træning, omkring hvilket hoved af tricepsen bliver trænet i de forskellige... Mm. Altså, så vil du, det vil aldrig ændre på, at du skal have nok protein, og du skal træne hårdt. Og altså, sådan, de der nye ting, der kommer ind, de ændrer aldrig på the basics. Mm. Så find ud af, hvordan at du bliver ved med at gøre the basics, uanset hvad. Det synes jeg er meget ligesom træning. Ja. Og det synes jeg er spændende. Ja, med det, ja. Ja. Og det at være excited, man kan hurtigt blive excited over de nye ting, de nye tiltag, hvor jeg har fundet, jeg synes, det er sejt at blive excited over, hvordan kan jeg gøre mere af the basics. Mm. Fordi i sidste ende, så de der shiny objects, de nye tiltag, de er fede og effektive, hvis alt det andet er på plads. Og ellers så easy, Fugazi. Fugazi. Så forsvinder de sådan lidt. Ja. Altså, de har ikke den samme effekt, hvis der ikke er the basics på plads. Ligesom at det er fuldstændig ligegyldigt, hvilket hoved din triceps, du prøver at bias, hvis du ikke har alt the basics på plads. Altså det kan være så fucking ligegyldigt. Ja, ja, og det er sådan lidt det samme her. Ja. Må jeg stille et spørgsmål? Mm-hmm. Hvad er din vigtigste opgave, når du kigger på din arbejdsdag? At alle... Den vigtigste opgave overhovedet hernede, er at klienterne er glade og tilfredse. Ja. Så at alle klienter, der kommer ind, fysisk føler sig set og hørt og får dækket deres behov. De føler, at god service, og god service er alt fra, at de bliver tilbudt noget at drikke, at der er rent og pænt, at de rammer deres mål. Mm. Og sådan, så sådan, nummer et på prioriteringslisten vil altid være, at alt vi gør, er for at skabe en god oplevelse for klienten. Mm. Ja. Okay. Så det er nummer et. Så det er, faktisk, er det så dit protein, kulhydrat, fedt?
basic træning, eller hvad, hvad er det? Ja, det kan være en af dem i hvert fald, ja. Ikke? Så det er for eksempel, lad os sige, det er protein, ja. At sådan, det er det, der egentlig bygger ja. Forretningen. Så, så det er jo glade kunder. Hvad er næste prioritet så, hvad er nummer to så? Næste prioritet vil være at sørge for, at vi får nye kunder, og vi skaber værdi for nogen, som har skaber gratis værdi for folk, der har den interesse, vi ligesom kan hjælpe med. Og det er altid været, det, det er jo kunderne, vi lever. Det er to forskellige ting, altså sådan, skabe nye kunder, og så skabe værdi for nogen gratis. Det er vel, den, det er vel en del af det. Ja, det vil jeg sige. Det er sådan en 2-1, ja. Ja. Når du skaber værdien, så kommer de nye kunder. Ja. Ja. Det vi sælger her er jo implementeringen af al den viden, vi har. Mm-hmm. Med det samme, der er en, der kommer og spørger dig om noget, så øser du bare ud med alt. Der er ikke noget, du gemmer på. Mm. Altså, du har ikke nogen hemmeligheder, fordi det du kan, det er at sætte alt det, du ved i systemet, således at det virker for den enkelte. Mm. Så, så det der med at skabe værdi for andre, gør, at de bare på lang sigt nok skal blive kunde. Eller så snakker de bare godt om, at fuck man, Morten eller Daniel, Peter eller Niklas, tog så fandme lige 5 minutter til at snakke med mig i træningscenteret, eller skrev med mig i DM, eller alle de ting, der bliver smidt op, de hjælper mig. Jeg vidste ikke, der køres, jeg vidste ikke, hvor, hvilket træningssplit jeg skulle vælge, men så hørte jeg deres episode omkring træningssplit, og nu har jeg en meget bedre forståelse for træning, jeg får meget bedre, hvad hedder det, meget mere ud af min træning, så derfor er det nogle gode gutter. Ja. Så ja. Men det eneste, jeg sådan, i forhold til den der prioriteringsliste, er sådan, det jeg tænker allermest over er, at kunderne, og, eller klienterne har en god oplevelse. Det er sådan den vigtigste måle. Det er ligesom dit fundament, for det er sådan, du kan jo ikke, kan man sige. Det er jo det, der nogle gange sker, som jeg tror også, at du er ops på, correct me if I'm wrong, men når man er meget synlig på sociale medier, så de folk, som man ikke har i forløb, de, det er kun positivt. Men hvis ens produkt krakalerer, imens man er meget synlig på sociale medier, så er sådan, at okay, man har tid til at poste det, og man har ikke tid til at lade med brom, sådan ting. For eksempel, ikke? Det er den største balancegang. Man skal virkelig være sådan, hvis man virkelig skal være, altså, bruge energi på at høste nye folk ind, skal man være fucking sikker på, at man har styr på det, man har inde i forvejen. Ikke? Og det er, sådan den, det er den, hvor jeg sådan har tænkt, der kan man hurtigt komme i klemme. Fordi det er jo også den enkelte, hvis man ikke har, det kunne være, hvis man ikke har forventningsafstemt med en klient omkring, når man, hvad er den service, jeg tilbyder dig? Hvad er det? Og hvis der så er en klient, der føler, jeg vil egentlig godt have haft mere. Men når man, han bruger mere tid på SoMe, kan I se det? Hvordan? Så det er sådan, men, så folk skal virkelig, og det er også derfor, det er jo det, du svarer, det er jo rigtigt. Og du skal styre på altså basen først, ikke? For så snart, at alle er glade, og der er aldrig en finger sat inden for nogle rammer, altså, så kan du bruge alt energi på at markedsføre og få nye ind, ikke? Mm. Men det er altid det der går galt, tror jeg, som det her coaching, shitstormen her med coaching, Lenus og så videre, at det var det der med at få for mange kunder ind, ikke? Så jo. Energien blev brugt på markedsføringen kun, ikke? Så de havde ikke deres første prioritet, var ikke Mortens første prioritet. Deres første prioritet var deres første prioritet var at sælge. Anden prioritet var at håndtere kunder, ja. Ikke? Ja. To ting. En ting er, at alle kunder, der kommer herind, kommer organisk. Mm. Så der er ikke, der er sjældent, der er perioder, det er også en sæsonbranche, lidt det her. Mm. Så der er perioder, der er flere forspørgsler end andre. Men det er ikke sådan, at det går lige fra den ene dag til den anden, med at så bomber det ind med klienter. Men jeg tror også, at man skal se det sådan, at nu kunne jeg også høre, det fik vi ikke snakket om, at det der med at have en personlig assistent, eller betale sig fra at give sig selv mere tid. Mm-hmm. Man skal, jeg tror meget på, at man skal gøre det, man er god til, og finde en måde at gøre mere af det, du er god til. Og jeg er virkelig god til at træne folk, og lave træningsprogrammer og alle de her ting. Jeg er også god til at være på et kamera, men jeg er ikke god til at redigere det, jeg er heller ikke god til at filme det selv. Altså, og så jeg, det der med, at, som du selv siger, med at slå op, bruge tiden på sociale medier. Jeg bruger ret lidt af min dag på sociale medier. Alting er ligesom, fra jeg har en team hver mandag, der optager jeg 7-14 videoer på en time, sammen med Mathias Nillede, så bliver det sendt til Anders Skattely, så laver han det, og så planlægger han det, og så sender han en mappe, sådan at jeg kan lægge det op på TikTok. Det tror jeg ikke altid alle folk ved. Nej. Jeg tror måske også, man har ideen om, at altså, jeg er sikker på, at du bruger tid, altså jeg er sikker på, at du
du bruger nok også mere tid på det, end jeg gør, men at du bruger tid på sociale medier, og hvis man tror, at hver gang Morten har postet noget, der har han siddet, ligesom vi andre gør, og postet det, ikke? Så kan man godt tænke, nå okay, han har tid til det, men ikke? Og så det er jo sådan en balancegang, hvor det er, sådan, det er virkelig powerful at køre den somi, du kan, men du har et endnu større ansvar, end en, der ikke poster, så vi bliver til at virkelig være sådan, når hver gang du poster noget, hvis det så er kvarter før det, der var klientbesked, der manglede bare at blive besvaret, så kunne man godt have endelig sådan en person, der tænkte, nå okay, du har tid til det, men ikke. Altså, så det er faktisk også en, hvis du kan jonglere det der, det er fucking, så er det virkelig, virkelig godt, ikke? Altså, fordi du er jo den mest synlige på SoMe. Vildt, men det der problem, når det er en serviceydelse, man giver, ikke? Altså, for jeg kan se det i forhold til Team Ren Fitness Instagram, det er bare sådan en lille ting, det er bare et eksempel, der fik tanken, og det der med at reshare, hvad andre folk deler. Men så havde jeg tid til at reshare på DFN af Instagram. Og så er det sådan, hvorfor deler du ikke mine ting, når jeg tager Ren Fitness, og sådan, fuck, sorry, det skal jeg også lige gøre. Du var jo inde på det i starten med forventningsafstemningen. Så hvis man starter klienter op, og så siger, den her service, den har WhatsApp, det har vi alle sammen, eller beskeder, der er jeg minimum en gang om dagen. Du kan ikke forvente, jeg er der 5 gange om dagen. Ja. Så skriver du her, så skal jeg nok svare inden for 24 timer, eller 12 timer. Ja. Godt nok. Så hvis man ikke får sagt det, og de regner med, at man bare sidder på WhatsApp og får en computer hele dagen, og regner med, at man får svar på 5 minutter. Nogle gange skriver klienter også sådan, hey, lige hurtigt, så det er sådan, det er meget muligt, du. Men jeg svarer først i morgen, fordi klokken er 16. Ja, eller der er mange, der skriver her lige hurtigt. Ja, eller ej, der er en fejl med program. Jamen, det er selvfølgelig en fejl på min side, men jeg er først ved computeren igen i morgen. Altså, så kan du lige brainstorme den, eller du ved. Nogle gange skal man også, altså klienter kan også godt være, hvis man forventningsafstemmer ordentligt, kan du også godt få dem til at tænke lidt mere selv, at det ikke bliver, at man ikke bliver for sutteklødsagtig. Ja. Fordi nogle gange så er det sådan nogle spørgsmål, de godt selv kunne have fundet ud af, hvis de bare lige havde tænkt sig om i 2 minutter. Hvis man forventningsafstemmer ordentligt, så synes jeg godt, man kan bygge gode systemer. Der er så et lag mere på det, fordi nu har du også træner ansat. Og der er der også en eller anden form for forventning i forhold til korrespondance. Og hvor det sådan, så har man et lag mere, der hedder, okay, men hvad prioriterer jeg at svare først? Er det en træner, der har spørgsmål, eller en klient, der har spørgsmål? Og den er også sådan, alle skal bare svare, men det sidder jeg jo også i lige nu, hvor det er sådan, at der har jeg for eksempel valgt at have det der ugentlige møde om torsdagen med Chris og Benjamin, fordi der er sådan, okay, så kan vi tage det meste der. Yes. Og det har haft den effekt. Det har haft den effekt, at så opsummerer vi der. Men man skal finde sådan nogle systemer, der gør det sådan, fuck man, okay, jeg skal være til rådighed for rigtig mange mennesker. Der er rigtig mange mennesker, der er afhængige af, at jeg vender tilbage. Så det er jo også en ting, der er sådan, okay, så det første er, at klienterne skal have et vist niveau kvalitet. Så har vi skal hente nogle nye klienter ind, ikke? For vi skal full book de her coaches. Men hvad med min rolle som leder over for de her coaches? Hvordan gør jeg det? Hvordan er det et godt stykke arbejde? Altså, sådan, der er også en ting der. Så det er lige pludselig en stor opgave, man får på sig, ikke? Det er en spændende opgave, man får på sig. Men og jeg tror helt sikkert, at jeg siger til alle, nu er det mest online klienter, der forventer et svar. Fysiske klienter skriver også, men lidt ligesom med dit møde, så opsummerer man rigtig meget på sin træning. Alt efter mange, man har. Men WhatsApp bliver også tømt en gang eller to om dagen, mandag til fredag typisk. Og trænerne, forskel for dig og mig, er, at jeg ser dem hernede. Så der er ikke så meget... Det er lidt som en fysisk klient, ikke? Lidt samme koncept. Man forventer meget, når man ses. Ja, så spiser vi frokost, eller så sidder vi lige inde på kontoret også. Så mange af de der dialoger, de kommer sådan lidt... Men den tid skal du tage dig. Så hvis du kigger i din kalender, og sådan, når jeg har klienter herfra hertil, så har jeg 20 minutters pause, der kan jeg nå at spise min sandwich, og så har jeg arbejde her. Så hvis du bygger din dag fuldstændig ud, så glemmer man, fuck, men jeg skal også tage mig tid til at snakke med de trænere. Ja. Altså, fordi hvis du ikke spørger, så finder du aldrig ud af noget. Så er det sådan, jeg har lige travlt lige nu. Jeg vil godt snakke, men jeg har lige en klient. Så når man aldrig at forvente de der ting. Det er jo bare, jo flere mennesker man er i sin virksomhed, jo større krav til organisationen. Altså, så der skal flere folk på, der kan styre SoMe, der skal folk, der er personlige assistenter på. Der skal være faste ting til møder, fordi ellers så misser man kommunikationen. For så er det også nemmere at sige, hov, jeg kan ikke tage det nu, for jeg skal tage en klient, men skriv det lige ned, så tager vi det på mødet på torsdag, hvor vi har sat tid af til det. Fordi jeg tror, vi alle sammen har oplevet, at når ting ikke er sat i system, og det bliver kastet sådan ind i løbet af ugen, det er det, der skaber stress. Når man lige tager 20 minutter her, så tager det 20 minutter fra noget andet. Altså det skal sådan samles i sådan nogle bulks igennem ugen, ikke? Det er i hvert fald også selv blevet bedre til med tiden. Da du havde ansatte, lærte du nogle ting der? Altså noget, hvor du sådan tænkte, fordi
kunne være meget fedt måske for også for Morten at vide, ikke? Nu det er også fysisk PT. Han sagde, ja. Så sådan. Jeg lærte i hvert fald at jeg ikke skal have ansatte. Fuck man. Altså det, jeg havde 4 PT'er ansat, og hvis man sådan skal være lidt grov, så 2 af dem var en succes, 2 af dem var læring, som jeg vil sige det, ikke? Fordi at jeg endte med at give, jeg gav for meget til viste det så til dem der for at starte dem op. Investerede mange ting i markedsføring og videofilm og så videre. Videofilm. Ja, I ved hvad jeg mener. Reklamefilm. Du er så wow. Gammel derovre. Shit, man. VHS-bånd. VHS-bånd derhjemme lige. Og der vil jeg sige, og det er noget, jeg har faktisk lært af dig, at filmen, Daniels, der skulle jeg have sat dem op på en konsulentlignende basis, ikke? Hvor de så fakturerede mig, og egentlig bare stod for brandingen. Hvordan var det sat op? Var de ansat i FPS? De var simpelthen ansat, ja. Altså, ja, deltidsansat, ikke? Så de var timelønnet. Ah, okay, ja. Ja. Og det var altså med 2 af dem var det super fedt og så videre, men det var også det der jeg skulle finde ud af ligesom med dig, ikke, Daniel, og også med måske også dig, Morten, men det der med at man er en god chef over for dem her, ikke? Og det er for at sørge for at der er et godt arbejdsmiljø, og man tager sig lidt tid til lige at snakke med dem, og det var jeg faktisk ikke altid god til, og jeg må bare sige at jeg at det er ikke der jeg havde, det er ikke der jeg havde lyst til at lægge min tid i det og være en god chef på den måde. Og det er også derfor, jeg er gået væk fra at have ansatte, og så har jeg fokus på at lave en træningsapp i stedet for. Det synes jeg er... Men var det der gik galt? Altså, det var kommunikation? Ja. Eller ikke hvad? Til dels fra min... Jeg skulle være hurtig til at... Og det er sådan, man kan med møder, ikke? Altså, der skulle være nogle flere ugentlige møder, hvor vi kunne tale sig nogle ting, hvor jeg måske hurtigt kunne opsnappe, at de ikke er... Det var egentlig ikke noget for dem, det her PT alligevel, og jeg måske ikke havde fortsat med at investere i det her. For jeg fortsatte jo bare sådan, at hey, det skal du leve af. Altså, det er vores fælles drøm, at du bliver god til det her. Så der var sådan en skæv forventningsafstemning, faktisk? Ja, ja, og de, ja, lige præcis. Ja. Hvor de måske var sådan, jeg prøver lige det her. Jeg var sådan, dude, jeg har lige brugt 30.000 på markedsføring. Ja. Skulle vi lige have italsat det her? Det synes jeg måske, det var lidt åbenlyst, men der kunne jeg så have været bedre til at opsnakke nogle ting. Så jeg tror, kommunikation er det helt essentielt, når man altid har... Ja. Har folk under sig, ikke? Ja, når jeg havde bare lige en follow-up til den også. Altså dem, du ansatte dengang, ja. Var det nogen, der kom lige fra uddannelse, eller var det nogen, der havde kæmpet med at blive selvstændig, som ikke rigtig kunne få det til at køre, eller hvad var det for nogle typer? Jamen det var lidt... der var nogen, der så det her, og syntes, det kunne være fedt at være PT'er. Den ene, hun var min klient til at starte med. Ja. Stille op som atlet. Tina Torgård. Kæmpe skud. Og... det er faktisk en super fed historie, fordi hun er faktisk frisør og kan mærke, det er ikke det, jeg skal have resten af mit liv. Og tager kontakt til mig og siger, kan vi ikke, hvad skal vi prøve for noget at op og køre? Så det kunne være mega fedt. Og hun ender faktisk med at, det er selvfølgelig, men hun bliver headhunted til Dubai. Det gjorde det på et tidspunkt med at få PT dernede. Ja, der var smæk på i Dubai. Der var fucking smæk på. Og hun kommer derned og får et får etableret sig dernede, og det er bare skide godt, altså. Og vi har nogle gode år, hvor hun er ansat med mig i 2 år, tror jeg. 2-3 år. 2,5 år. Og ja, så hun var virkelig en gevinst for mig, og var meget glad for at få lov til at komme ind under det her PB-brand. Altså, det var mega, mega fedt. I dag, der laver hun så ikke personlig træning længere. Nu er hun over i... Hun har læst en uddannelse i noget... som ikke har noget med PT at gøre, i hvert fald. Okay, så hun har skiftet lidt retning igen. Fuldstændig igen, der. Så. Ja. Så de kom lidt for noget, det synes de ikke, så skulle de lige prøve PTNA, og ja, så det er sådan typisk, som det har været. Ja. Ja, fordi jeg går ud fra din indgangsvinkel til det, det er jo 100%, du skal køre fuldtid, fuld smadret på, ja. Altså det er det her, vi lever af, altså, ja. det er din passion-agtigt, ikke? Altså hvis det bare er sådan mindste tvivl om, at det er bare lige noget, jeg skal de næste par år, som sådan et ungdomsjob, eller hvad fanden vi skal kalde det, som det tit bliver stemplet som måske. Ja. Altså, så er de vel out. Altså, så skal jeg slet ikke... Så er det ikke på tale. Nej, så er der berøringsangst, du. Man skal også være... jeg tror altid, at man er bevidst om, at de er til låns. Ja. Hvis de ansatte, er de altid til låns. Ja. Og Rabbi for eksempel har en drøm om at starte sit eget sted en dag. Han vil gerne... Vi snakker lige om det i... der er også en dialog, ikke? Du har allerede forventningsafstemt. Ja. Det er skidt. Han spurgte, hvor meget kostede det egentlig, det her. Og... Du pyntede selvfølgelig på det for at holde lidt på ham. Ja. Og det er dyrt. Meget dyrt. Det har aldrig gjort det her. Det er noget, alle kan. Ja. Nej. Har du set, hvornår jeg står op? Det er kun mig. Har du set, hvornår jeg står op? Har du set stressen? Ja. Nej. Og det skal han jo bare en eller anden dag. Men indtil han skal det, så har vi det forhåbentlig bare pissefedt. Ja.
og kan skilles på god vis, når den tid kommer. Ja. Det kan også være, når han er færdig med sin uddannelse. Ja, yeah, han har betalt din Audi A, ikke? Altså, så må man ligesom gå hver til sit. Og... tak for nu. Nå, fra nu af kan du bare, det er fint nok, du kan bare smutte. Morten, min nøgle virker ikke ned til. Nej, det jeg skal først have en ny bil om et år. Så. Og med den? Ja. Så vil jeg sige, hvis du er aspirerende persontræner derude, så kan du bare ansøge ind på nlptrainer.dk. jeg tror, det var det for den her episode. Det blev en kort en, lige opsamling. Vi har kørt Niklas. Jamen, det er fint. Jeg er ikke glad skid. Mit liv har været kedeligt. Det er kort, hvis vi skal. Nej, det er okay. Men jeg tænker, i næste episode, der åbner vi. Åbner med at høre med Niklas. At høre om Niklas, ja, fordi at så er der også flere, der hører om det. Jeg fandme høre meget, folk, de er stået af. Det sidste, vi har snakket om. Det er faktisk det sidste, der har været det bedste. Det er sådan, åh, det var godt. Skud til jer, der har fulgt med. Ja. Skal vi lige have folk til at smide en kommentar på et eller andet? Smid lige, hvis I stadig hører med. Og tusind tak, fordi I lytter eller ser med. Det sætter vi stor pris på. Og til jer, der holder øje med, hvornår vi udkommer. Altså, hvor er I bare fucking nice. Mm. Tusind tak, fordi I lyttede eller så med. Vi ses i næste episode. Der køres. Tak fordi I så eller lyttede med på episoden her. Vi skal også sige tak til Trendhjem igen her på, som sponsorerer episoden. I kan bruge koden der køres 15 og så sparer I 15%, og I støtter os med en lille mønt også. Så gå ind og tjek det ud. Masser af accessories, ringe, ure, armbånd og så videre. Så dress up. Vi ses. Der køres.